Velkommen til. Det her det er faktisk det sidste afsnit, inden jeg skal på en lille sommerferie. Der har været dejlig feedback på de to sidste afsnit med Arti Artit og Ice Cat. Især det med Arti Artit, hvor der bliver talt om, at det er en rigtig dårlig idé at suge patroner, fordi der kan du faktisk ende i en kørestol. Så der har været en vilde snakke. Og i dag så er det en meget, meget speciel ting, fordi at jeg føler mig meget privilegeret over at sidde her sammen med Pernille Blume. Hun laver ikke særlig mange interviews, og hvis I ikke ved, hvem det er, så må I måske så læser I ikke nyhederne, tror jeg. Men det er elitesvømmeren og OL-vinderen, som er helt flyvende på de sociale medier for tiden jo. Tak. Ja, ja, du gør det godt derinde. Og så og faktisk for mig har faktisk gjort det rigtig sejt at være svømmer. Ej, det er jeg glad for at høre. Så velkommen til. Mange, mange tak. Det har været længe undervejs, men vi fik det igennem. På grund af din gode manager har tænkt, nu skal vi lave noget anderledes. De er fantastiske. Ja, det er det i hvert fald. Du skulle jo rigtig have været til OL, og nu sidder vi inde i det her beskedne lille studie. Hvilken kontrast? Ja, altså det er jo vildt at tænke på faktisk, fordi jeg mener, at det er præcis i dag, ja, at der er en måned til, at det skulle have været startet. Så det er lidt vildt at tænke på, men omvendt så for mig, så tror jeg bare, at jeg har tænkt, jamen det passer mig egentlig helt fint, at OL er udskudt, om det vil være om en måned, om 3 måneder, om et halvt år, 2 år, det er sådan set irrelevant. Men det var mærkeligt, det der i starten med, at jeg skulle afbryde min proces, og så være sådan, nå, nu stopper jeg bare. Det var den vildeste sådan... Ja, og sådan en absurd følelse på en eller anden måde, at skulle, hvor man har været så meget i gang, og så fokuseret og sat alt til side. Men altså, er det ikke nogle gange hårdt det her med, at man hele tiden skal passe på sig selv, fordi man skal det her? Jo, både og, men altså, jeg er også en sindssygt afslappet type, når det kommer til lige præcis det. Mm. Altså, nu har jeg aldrig været verdens største festabe, og det er ikke ens betydende med, at jeg ikke godt kan lide en god fest, men jeg har altid godt kunne lide sådan at leve forholdsvis sundt, men alting med måde, og alting skal der bare være balance i. Jeg tror virkelig, virkelig ikke på, eller lad mig sige sådan, det fungerer ikke for mig, hvis det er, at jeg går hen og bliver mega strikt omkring min, for eksempel min kost, og også hvad jeg sådan drikker, om jeg må drikke alkohol eller ej. Fordi jeg kan godt lide nogle nydelsestunder. Men så er det handler om for mig. Mm. Det er sådan, når man nu sidder her sammen med nogle veninder eller nogle venner, og vi sidder på altanen, og så skal vi da lige have et lille glas rosé, fordi det er bare super lækkert. Men det er klart, at hvis jeg sidder hver aften på altanen og drikker rosé, så bliver jeg nok ikke olympisk mester. Nej, men så når man heller ikke særlig mange steder i sit liv heller, ikke? Nej, det tror jeg ikke, men altså, jeg har hørt fra nogen, at det skulle være fantastisk, men jeg tænker, det er lidt senere i livet. Ja, men måske hvis du forfatter eller et eller andet, ikke, så tænker jeg, at det er en meget god idé at sidde derude og fyre lidt, og så sidde og skrive nogle noter. Altså, så kan man have en redaktør til de andre stavefejlene. Ja, præcis. Vi snakker lidt om blufærdighed. Altså inden vi begyndte at snakke, det er sådan lidt, at ting er bare blevet lidt mere, fordi man hele tiden er i så lidt tøj. Kan du fortælle mig lidt om det? Det synes jeg faktisk var meget interessant, det her med, at man bliver sådan lidt mere... Ja, man bliver... fri eller hvad? Eller hvad er det? Jeg tror bare, at der sker noget med folk, når det er, at ens hverdagsoutfit ligesom bare hedder Speedos, eller ja, en badedrag, som bare er 3 numre for småt. Altså, så sker der bare noget i folks hjerner, så har man bare ikke nogen grænser. Fordi de er bare væk. Så tror jeg også bare, at svømmer generelt er bare sådan meget afslappet, når det kommer til sådan, hvad kan man sige, sådan nøgenhed, ja, i forhold til mange andre mennesker. Og ja, for det mærkelige er for mig, hvis jeg tager i svømmehallen, og jeg stiller mig op i min badedragt og sidder, så tænker jeg aldrig over, at jeg er nærmest er nøgen. Men hvis jeg skal på stranden, så kan jeg få sådan helt angst over, hvor nøgen jeg skal være. Men okay, jeg kan godt tage en badedrag på stranden samtidig med, men det er bare det der med, at det er ude af et sportsmiljø, men hvor man ligesom bare er ude blandt normale mennesker. Mm. Det synes jeg bare er vildt grænseoverskridende. Det er faktisk ret interessant. Det er sådan to kontraster. Det er jo helt vildt mærkeligt. Var det så grænseoverskridende? Jeg kan huske på et tidspunkt, så var der sådan meget hype på sociale medier om, at folk er så sjove på det, eller ikke på journalister. Sådan, det var et eller andet med...
Pernille Blum smider tøjet. Og så var det bare sådan et helt almindeligt billede i en seng, du ved. Var det ikke grænseoverskridende for dig? Jo, fordi at, altså, der er jo mange, der bare læser overskrifter. Altså min mor, hun er jo den største overskriftslæser. Altså, og det har hun allerede sagt. Jamen Pernille, jeg læser kun overskrifterne. Og bliver så irriteret hver gang. Ja. Mor, det skal du ikke. Altså, du får ikke noget ud af de der overskrifter. Men jo, fordi lige til at starte med, fordi det er ikke altid, jeg kan tænke mig til, at der er så rent faktisk, at det er det spin, de ligesom har lavet på det. Så når de skriver, at jeg snider tøjet, der er blevet et nøgenbillede, så tænker jeg straks, er der en eller anden, der har, du ved, fået fat i et billede? Så? Oh, yeah, wow, yeah. Så tænker jeg bare, what? Men så er det jo bare, altså så er det et eller andet billede, altså, hvor jeg jo selv har postet det, og så videre, og så bliver man sådan lidt, nå, var det bare det? Yeah. Det bliver jo bare for mig, så man kan ikke undgå, eller jeg kan ikke undgå at tænke, det er jo bare, det er trist, at det får lov til at fylde faktisk i medierne. Mm. Altså, fra mit synspunkt af. Helt fordi klart. Det er ligegyldigt. Men det var ikke grænseoverskridende for dig, du tænkte bare? Jeg tror, at jeg er nået til punkt i min liv og karriere, hvor der bliver skrevet så mange ting i medierne, som har intet med min virkelighed at gøre. Mm. Og jeg ved, at der er mange, der tænker nogle helt andre ting, men det er jo bare ikke, altså det er jo ikke sandheden, og det er ikke rigtigt, så det er grænseoverskridende, når det er, at jeg læser det og ser det, eller hvis jeg læser nogle af de kommentarer, der er under de billederne. Men oftest så har jeg ingen idé om, hvad der bliver skrevet, fordi jeg undgår det simpelthen. Okay. Jamen jeg kunne godt, det skal vi snakke lidt om senere med sociale medier og sådan noget, for jeg har hørt lidt, at du sådan, du slår mig heller ikke som typen, som er sådan en social media, men det vil faktisk rigtig gerne tale med dig om senere. Lidt tilbage til hele den her underlige tid. Altså, hvad har du egentlig brugt meget tiden på under alt det her? Du har jo brugt meget tid på at træne, og så lige pludselig finder man så ud af, at hvad sker der så? Ja, jeg fik set alle Harry Potter-filmene, okay. Alle Ringenes Herre, alle Marvel-filmene. Der er 21 eller 22 Marvel-filmer, jeg kan lige sige. Så det blev brugt på at se mange film. Mange film? Ja, og så lærte du noget af filmene? Jeg har faktisk set alle filmene førhen, okay. Ikke? Men jeg har en sindssygt dårlig hukommelse, så der var nogle film, hvor jeg var sådan der, wow, den har aldrig set den her film før, men alligevel så har jeg set Harry Potter 3 gange eller et eller andet, men min hukommelse er bare skrald. Så. Men det er sådan, det er en meget fed ting på en eller anden måde, fordi der er sådan mange, der kan fortælle mig den samme joke, og så vil jeg tænke, jeg har aldrig hørt den joke før, men den er sjov, og alligevel har jeg måske hørt den 3 gange før. Så, eller samme historie, det er godt, fordi jeg fortæller tit de samme jokes, så det, kan du ikke være min nye ven? så ikke for den der joke, det har du sagt det der mange gange. Ja, det kommer jeg aldrig nogensinde til at huske. Men der er ikke blevet lavet så meget andet end seriøst at ligge på sofaen, altså sådan rigtig couch potato. Virkelig. Så har jeg lavet lidt yoga. Lidt. Ja, lidt. Det kom bare først efter sådan halvanden måneds tid, hvor jeg ikke rigtig har lavet noget, og så. Det er også det, altså når man lige pludselig, altså kunne du træne i vand, altså fordi bassinerne var jo lukket. Ja, nej. Altså, eller har du din plug, hvor du lige. Men lige træne i håndvasken. Ja, nej, eller hjemme og se landene, der har en stor pool eller et eller andet. Hvad gjorde du der? Jamen, altså, det kunne jeg ikke. Så. Det kunne du ikke? Nej. Så du ikke hoppede ikke bare ud i vandet derude? Det er ikke det samme at træne i åben hav? Nej, det er jo også lidt noget andet. Ej, jeg er bare sindssygt bange for havet og alt muligt. Så det går jeg helt. Nej, det kan ikke passe. En svømmer, der er bange for havet. Ja, men jeg har så meget respekt for det. Men det er fordi, det er åben hav, ikke? Ja, men altså, det er også fordi, man finder ud af, hvor mange, hvad kan man sige, sådan, altså, hvor mange kræfter der er i havet, sådan strøm og så videre. Og hvis jeg, som er en af verdens bedste svømmer, ikke engang kan nærmest finde ud af at overleve i det, så bliver man altså lidt bange. For så tænker man også bare, okay, alle de andre, I er bare helt doomed, altså. Har du prøvet at dykke før med fuld udstyr? Nej, men jeg kunne faktisk godt tænke mig det. Har du aldrig prøvet? Men jeg tror også, det noget med det der med havet, det er lidt den der sådan følelse af, at jeg har ikke helt kontrol over, hvad der er rundt omkring mig, og hvis der er krabber og fisk og så videre, og jeg kan ikke se det. Og så tænker man jo bare altid på den der Jaws, ikke? Hvor det bare du. Det er derfor, jeg har ikke set nogen af de der film. Nej, men det er, lad være med det. det er værd. Men hvad med at snorkle? Ja, men det synes jeg nu kan være meget hyggeligt. Ja. Altså sådan lige ligge der i vandskorben og kigge på nogle forlotte fisk og sådan. En koralrev. Ja, altså jeg vil helt vildt gerne sådan nogle ting. Mm-hmm. Jeg har sådan en drøm om at komme til Tahiti og ligesom være der og se alle de her sådan fantastiske områder, de har, og dykke ned i en anden verden. Mm-hmm. Men der er virkelig også noget i mig, som
som gør, at jeg bare tænker, hvis der er nogen, hvor det er, de bliver skudt ned af sådan en rocke, eller et eller andet, ligesom ham der krokodilmand, ja. Så er jeg den, der bliver det. Jeg er føler, du, når du jeg, føler bare... Jeg føler ja, okay. altså sådan, at det vil ske for mig. Jeg har faktisk mødt Celine under vand, og jeg er godt lov dig, for jeg stak af, fordi det er den der skrækhistorie med ham der. Ja. Og så spørger jeg så de der i Thailand, sådan, du, de der derude og med os på båd, og sådan noget, så de bare slap nu af, der sker ikke noget. Og de siger, slap af, der sker ikke noget til alt i Thailand. Du ved, ikke? Det er lige meget hvad, så det bare, nej, så det ruller her. Men altså det, jeg fandt ud af, jeg er faktisk så snorklet, det er noget af det, jeg elsker allermest i livet, tror jeg. Det er fordi, jeg fandt ud af, at der findes en verden ovenover vand, og så findes der en helt anden verden under vand. Og som er ligesom meget rolig, ikke? Meget rolig. Der er ikke nogen, altså, det er bare en lyd, som bare er rolig, og det er visuelt. Ja. Så du ser farver og ting og movements og fisk og dyr, som du aldrig har set før. Og det er som om, at du kobler fra, når du kommer under vandet. Har du det også sådan, når du svømmer for eksempel? Altså lige så snart du hopper i, så er du i en anden verden. Ja, 100%. Altså det er sådan... For mig så kan det være to ting, fordi på en eller anden måde, så kan det være den vildeste terapi at hoppe i vandet, og jeg svømmer også med ørepropper, så er der endnu mere stille. Mm. Og det kan være sådan, at så har jeg måske et træningspas, som er easy going, og hvor det egentlig bare gælder om at bare ligge og sådan lidt, altså bane for bane. Det lyder måske mega kedeligt, men for mig kan det godt være terapi. Og fordi så kan jeg være med mig selv og med mine egne tanker, men hvis man er et dårligt sted, så kan det også bare være sindssygt hårdt at ligge dernede i sådan 2 timer-agtigt og bare ligge med sine egne tanker. For så kan man også bare virkelig nå at, sådan, at køre det totalt ud af kontrol. Og så det er meget to forskellige sådan ting, det kommer meget an på, hvordan jeg har det. Ja, men for ja, det meste for mig, så er det en terapi, og det er sådan en god måde også for mig faktisk at starte min dag på, fordi jeg har jo morgentræning. Mm-hmm. Så jeg starter som regel altid min morgen meget sådan stille, og der er ikke larm og så videre. Altså, hvor jeg tror, jeg ville fungere rigtig dårligt i et job, hvor det var, at jeg skulle starte ud med at snakke og lytte og så videre, fordi min hjerne er slet ikke klar til det. Svømning for mig er en meget sådan... maskulin sport. Det handler bare om at brage dig ud af og hele tiden sådan kunne presse dig selv til dit yderste og til dit maxe og hele tiden sådan... Altså, det ved jeg ikke, men sådan, for mig er det bare en maskulin energi. Altså, du skal ikke lige så meget ind og lytte til dig selv på samme måde, fordi det skal gøre ondt nærmest. Mm. Og hvor jeg godt kan lide yoga, er præcis sådan det omvendte for mig af svømningen, fordi det er sådan det meget det fine element, hvor det er sådan, du skal kun, hvad kan man sige, presse din krop til det, din krop fortæller dig, at du kan. Du skal ikke bare gå ned i et eller andet stræk, og så bare møve ned, fordi du lige synes, at nu ser det godt ud, eller det skal ligne en bestemt position, når læreren viser det på en måde, men din krop er på en anderledes måde, så skal du bare lytte til din krop. Helt klart. Så det er sådan en rigtig god pendant for mig at kunne sådan integrere de to ting, fordi ellers er der ikke balance i det. Mm. Lidt mere en seriøs note. Altså, gennem tiden, altså, så har jeg jo læst mig lidt frem til, at du alligevel var igennem nogle ret vilde ting, altså noget hjerteoperationer og blodprop, eller potentielt blodprop, eller har den været der? Hvordan var det? Du blev opereret for, at du ikke skulle... Få flere i hvert fald. Få flere, yes. Ja, lige præcis. Og så har jeg læst lidt om sådan noget, som også er forfærdeligt, altså mobning, ikke? Som yngre og sådan noget. Altså, hvad har du egentlig gjort, dengang du kom igennem sådan noget der modstand? Altså, hvad har du valgt at gøre? Mit bedste råd, tror jeg, til det, og sådan, der egentlig også har været min taktik, det er egentlig at flytte sig. Og det lyder bare top nederen at sige. Mm. Men nogle gange, og det er jo, når jeg mener at flytte sig, så mener jeg ikke sådan, at man bare skal flygte fra det, men man må godt tage et skridt tilbage og lige sådan få tingene på afstand faktisk, for at få noget perspektiv på det. Mm. Fordi nogle gange, så kan man blive så indspist i noget, og man kan ikke rigtig sådan skelne tingene fra hinanden. Og hvis der er nogen eller en gruppe, som bliver ved med at give dig følelsen af, at du er forkert, eller... eller du er, det ved jeg, kan være kikset eller noget som helst, så er den følelse bare så stærk, og man kan blive så sindssygt overbevist om, at de har ret, at når man er i det, så kan man bare ikke sådan snappe ud af den der rolle, eller få, hvad kan man sige, skifte sit eget syn på sig selv også. Mm. Og der har det helt klart været bedst for mig, når det er, at jeg så har steppet ud af det. Altså, jeg flyttede også skole,
og kom over i en anden klasse, og så kom jeg faktisk tilbage til den skole, som jeg var startet på. Mm. Men jeg havde behov for lige sådan det der afbræk, hvor jeg lige sådan fandt ud af, hvem er jeg, når de ikke er der? Hvad er det, så jeg selv mærker? Fordi så er det, at man begynder at kunne mærke sig selv igen. Og det samme med svømningen. Der har jeg også haft pauser for svømningen, for ligesom at kunne mærke, hvad sker der egentlig inde i mig? Hvad er det faktisk for nogle historier, jeg fortæller mig selv? At de sådan, er det det samme, som det de andre siger? Mm. Og det er det som regel altid lige til at starte med, fordi du har fået det så mange gange at vide. Mm. Og du har fået den her virkelig stærke følelse af, at der er noget galt med dig. Men så med tiden, så møder du måske også nogle andre mennesker. Og det er jo klart, at når man ikke hele tiden bliver mødt med det, så falmer den. Selvom man altid vil have den som sådan en usikkerhed, så vil den altid poppe op. Det gør den jo også stadigvæk med mig. Selvom jeg nu er 26 og har et helt andet, hvad kan man sige, forhold til mig selv også, end jeg havde dengang. Det vil jeg egentlig gerne spørge dig om faktisk, fordi at har det egentlig været sværere nu, end det har været der? Altså for mig for eksempel, så synes jeg, det har været sværere, når man lige pludselig blev lidt et ansigt ud af til, for så tænker man dobbelt så meget over alt. Altså i forhold til, da jeg var yngre, hvor der kunne jeg pille en bussemand på diskotek, hvis jeg havde lyst. Nej, men altså, forstå mig ret. Altså, jeg gjorde det, altså, men det gør man jo ikke mere nu, fordi man er sådan lidt, okay, hvad nu, hvis der er en, der ser, at man står og bare piller den sygeste bussemand ind på det her diskotek? Så tænker man måske lidt mere over det, så man sådan, okay, Pernille Blume står og piller bussemanden ind på diskoteket. Men det ville du måske have gjort, da du var yngre, hvor der ikke er nogen, der måske vidste, hvem du var. Ja. Har det egentlig været sværere, efter du blev kendt, eller hvordan, altså sådan, hvad kan du se af forskel der? Jo, altså, det har været en udfordring, helt sikkert. Hvor jeg ligesom synes, at alt det, jeg havde lært, du ved, frem mod det her, det skulle jeg virkelig holde fast i, da det så sker. Men man bliver jo bare altså ekstrem selvbevidst, fordi man har følelsen af, og det er ikke nødvendigvis rigtigt, men man har følelsen af sådan, alle overvåger en, eller kigger på en, eller sådan alt, hvad man gør, man så sådan lige pludselig sådan går et skridt til højre. Så har du også haft den der, hvor du går ud på gaden, og så føler du, at hver bil, der kører forbi, bare kigger på dig? Ja, det er så ubehageligt, fordi det er jo den vildeste sådan følelse af at være overvåget. Mm. Så man går sådan helt og tænker over, sådan, går jeg normalt som andre mennesker? Eller sådan. Det er ligesom, hvis man beder folk om at begynde at lægge mærke til deres vejrtrækning, så bliver folk sådan helt stresset. Sådan, trækker jeg vejret normalt sådan her, og så ændrer de det. Det er faktisk lidt samme. Det gør allerede nu, når du siger det. Ja, er det rigtigt? Det er præcis den samme måde, man har, når det er, at man lige pludselig føler, at der er nogen, som ser en, som kan genkende en. Mm. Og jeg tror også, at med mig, der kigger folk også en ekstra gang, fordi jeg jo normalt har badehæt på. Så det er sådan der, synes jeg kender hende, jeg har set hende et eller andet sted før, og så kan jeg godt se, at de skal lige sådan finde ud af, hvor er det nu, jeg kender hende fra. Klar. Men jo, jeg synes, det har været. Hvad gør man så for at komme sådan lidt ud af det? Fordi jeg tror, det er svært for folk, lige meget hvad for en fag du er i, hvis du lige pludselig bare bliver sådan en, som alle sådan lidt sådan ved, hvem er. Hvordan har du sådan mentalt gået ud af det og bare sagt, nu er jeg ligeglad, nu er jeg bare. Altså, fordi jeg kunne jo mærke, du er jo, jeg er fan af den der følelse af, at du giver mig den der old school vibe. Vi er også opvokset cirka samme område, og du var ikke så langt væk fra hinanden aldersmæssigt og sådan noget, men og du er jo bare vant til det her old school liv, hvor man bare hygger sig, og du ved, og gør sine ting, og ikke sidder og bruger tid på sociale medier og sådan noget. Yes. Men alt det her blandet sammen, hvad gjorde du så? Fra at du lige pludselig var sådan, oh shit, det her, det kan jeg slet ikke forstå, der er for meget hype og alle mulige steder. Hvad gør man mentalt? Altså, jeg blev et rimelig privat menneske efter OL i forhold til, hvad jeg havde været vant til at være. Okay. Så blev jeg bare sindssygt lukket og privat, simpelthen for at beskytte mig selv. Hvorfor? Jamen, ja, det er sådan totalt angstprovokerende, når man bare sådan får gennemvendt hele sit liv, altså af medierne og så videre. Lige efter OL, der var jeg jo bare sådan, hver eneste ord, jeg følte, jeg havde skrevet på min Facebook. Altså sådan, man fik der Facebook dengang. Jeg tror, jeg fik det i 2006 eller et eller andet. Altså. Og du har skrevet nogle rigtig dårlige kommentarer dengang. Jeg har lige købt en kat, når tillykke. Ja, lige præcis, så er der ikke været. Altså, det var lige præcis. Ja. Jeg kan ikke også tænke, så skrev man et eller andet totalt mærkeligt, fordi det er sådan noget kodebesked eller et eller andet. Sådan, så var der sådan 10 ord eller et eller andet, og så skulle man skrive de her ord alt efter, hvilket bogstav man havde sit navn eller et eller andet. Så blev det bare sådan til sådan der, jeg har lige skidt i en frø eller et eller andet. Sådan noget mærkeligt noget, der var ingen mening gav. Og det havde jeg også skrevet, fordi det var bare herresjovt dengang. Mm. Men det var vildt grænseoverskridende at have den følelse af, at sådan alle holder øje. Og jeg tror, at det, der har hjulpet mig til at blive mere ligeglad med det, jeg er nok ikke helt i mål med det, men det har været at være sammen med nogle mennesker,
som er sindssygt ligeglade. Med det hele. Lige præcis. Ja, ja. Og som også alle måske, de prøver ikke at være 100% i samme båd, fordi når jeg også har været sammen med nogle af mine venner, men så længe at vi har kunnet snakke om det, og de har forstået, hvad det er, jeg har sagt, og ikke bare sådan, ej, styr dig selv, altså, du er blevet bare sådan snop nu. Mm-hmm. Men faktisk prøver på at sætte sig i mit sted og forstå, hvad det er, jeg ligesom mener. Og vi så har snakket om det, og de bare har sagt, jamen, hallo, altså sådan, det er ligegyldigt, hvad alle andre tænker. Mm. Du er nice, vi ved, du er nice, du har de mennesker i dit liv, som du godt kan lide at have i dit liv. Så det er jo ligegyldigt med alle andre, fordi man kan vitterligt talt ikke styre, hvad andre folk de tænker om en. Alle folk vil have en eller anden form for... mening. Ja, mening, og de vil have nogle fordomme, og de er sindssygt hurtige til at dømme der og så videre, men når man så... Det er det samme med sociale medier. Man dømmer jo også på sociale medier, hvad det er for nogle mennesker, der sidder der. Men altså, sociale medier har jo været sådan, altså, 5% af sådan, det fulde billede af dit liv, så det er jo vildt svært at, altså, at rent faktisk kunne udtale sig om det. Og jeg oplever stadigvæk nogle gange, hvor jeg så er jeg sammen med nogle mennesker, og så sidder de og kigger på en eller anden profil på sociale mennesker, og så er det bare sådan, ej, han sætter bare herren nederen ud, eller et eller andet, ud fra bare de billeder, han så lige har postet, men vi ved jo ingenting om ham. Nej, præcis. Så der er blevet også meget sådan tilbage til mig selv, blevet bevidst om, altså det der med sådan, det skal jeg jo heller ikke gøre mod andre. Altså jeg prøver altid bare at være så åben, og så bare møde mennesker, som de nu er, så når man møder dem. Så du har det egentlig bedst med at fattes med de der mennesker, som ikke går så meget op i alt det her glimmer og kamera og alt det her. Bare sådan, de helt gamle old school folk. Fuldstændig. Ja. Jeg er så dårlig til det, men jeg er jo heller ikke vokset op, altså, hvor sociale medier har spillet en kæmpe stor rolle. Det kom bare først meget senere i mit liv. Sådan er det faktisk for mange atleter, har jeg fundet ud af. De er jo bare vant til hygge og træne og gøre deres ting, og så tage hjem og så bare chill. Ja. I forhold til sådan noget som mobning, så var det en ting, der var meget sjov, fordi jeg talte med faktisk en håndværker, der lavede noget jeg lige flyttede. Og så siger jeg altså til ham, jeg skal lave et interview i morgen, han taler ikke dansk, og så siger jeg sådan, jeg skal interviewe hende her svømmeren, og så kigger han, hende havde han set sådan, du ved, på sociale medier, og så var han sådan lidt, kan du ikke spørge hende om det her med, at... så sagde han sådan her, at har hun ikke kæmpe skuldre? Og så var jeg sådan lidt... Enormes. Sygt, det har jeg slet ikke tænkt over, du ved, at alligevel, at de fleste svømmer alligevel er bygget på en bestemt måde. Ja. Men er det ikke svært, fordi som mand er det jo bare, der var du gerne lige en Johnny Bravo jo, ikke? Altså, du ved, men sådan, har det været en ting, som, altså nu kan jeg se på dig, du ved, det er ikke, altså man kan også sige, at du er stærk, men det er ikke det der helt vilde, fordi som kvinde vil man alligevel gerne se ud på en bestemt måde, forstå mig ret. Ja, man vil har gerne det været kunne noget, føle som, sin kvindelighed, altså. Ja, præcis, altså. Har det været noget, som han nogle gange har... Altså, det var bare sygt, da han stillede mig spørgsmål. Jeg har slet ikke tænkt over det. Kender altså, du det? Altså, jeg får altså altid... Jeg husker, altså, jeg så mange gange får jo... Bliver der nogen, der spørger, om jeg ikke lige gider at spænde min arm, eller sådan min muskel, du ved, ligesom sådan... Ja, ligesom Johnny Bravo. Mm. Og sådan, nej. Mm. Ellers tak, men... eller sådan, hvor meget kan du løfte? Og jeg tror bare, folk vil blive overrasket over. Du kan godt se stærk ud og være stærk på en måde, men det betyder altså ikke, at jeg bare sådan kan gå ned i styrketræningslokalet og bare løfte sådan 200 kilo tilbage. Nej, men mener mest, du har jo svømmet hele dit liv, ikke? Og da du var yngre, der var det jo... har der været sådan nogle momenter, hvor for eksempel du blev drillet af drenge, som siger sådan noget eller et eller andet, eller sådan, altså i forhold til sådan nogle ting? Ja, helt vildt meget. Ja, det kan jeg bare godt forestille mig, fordi folk er bare fucked. Altså, ja, altså helt vildt meget. Altså, også bare, jeg havde vådt hår hele tiden. Altså sådan helt ærligt, vådt hår. Altså sådan, det der bare godt, jeg var teenager, jeg gik i bad. Altså helt ærligt, det var nogen, der burde lære noget af. Men altså helt vildt. Jeg er blevet meget sådan drillet med, at jeg lignede lidt en dreng, fordi også da jeg var yngre, jeg var bare, altså jeg havde ingen former, ikke noget som helst. Og jeg var meget, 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 meget tynd og... var måske også lidt sent udviklet, og så kom de her sådan lidt større, stærkere arme, som jeg så også lidt har fra naturens side. Altså sådan, så ja, det var også noget, der spillede ind, men for mig synes jeg faktisk altid på en eller anden måde, jeg har formået at være sådan ret stolt over min krop, fordi man bygger også sådan en lidt anden respekt op over for sin krop, fordi den kan så meget, og det er der ikke særlig mange andre unge mennesker, der får lov til at opleve på samme måde.
Nej, ikke hvad for de der piger på Instagram, der laver retouch over det hele. De er ikke så gode til, til fysiske aktiviteter, lad mig sige. Nej, det så. Men er det ikke det, man skal sige til sig selv? Prøv at høre, jeg er ligeglad. Jeg kan bare svømme. Altså, som, lige altså. Præcis. Man får sådan en, man skal have en respekt virkelig sådan over for sin krop, og hvad den er i stand til at kunne gøre og lave, og hvordan sådan, man får sådan et helt andet forhold til den på en eller anden måde. Og det kan godt være skidt i nogle perioder at være bedre i en anden periode. Men jo, altså, og jeg tænker faktisk stadigvæk over også det med mine sådan, skulder. Jeg er altså nogle gange lidt i styrkelokalet, hvor jeg, sådan, jeg skal også lige passe på, jeg kan lige lidt forstå, jeg, med de der arme og så videre. Men det er jo også bare ud fra, hvad kan man sige, at sådan den opfattelse, sådan befolkningen har om, hvad der er smukt. Ja. Men hvem fanden har bestemt, hvad der er smukt? Altså, hvorfor er det smukt, at der er en, der er tynd? Man kan jo sige så altså, meget, man vil om Kim Kardashian og sådan noget, og hvordan hun er kommet frem og alle mulige ting. Det må man have sin mening om. Men det ene ting, der er vildt ved hende, det er jo det her, man var med til ligesom at ændre lukket ja, på, hvad der er egentlig. Det må man sige. Altså, ja, lige præcis på godt og ondt. Altså man kan sige, sådan rent kropsmæssigt har hun da i hvert fald fået alle piger, som har lidt ekstra på hofterne til at føle sig som bare det lækreste. Og det er jo bare altså fantastisk, fordi førhen, der havde man jo vitterligt talt kun de her supermodeller, som bare var et siv, ikke? Ja. Så kan man måske lige diskutere hans ansigt og sige, okay, hvor meget... Nu har hun jo også en gigantisk ladeport af en beauty, ikke? Som der nok altså blev sprøjtet lidt ekstra ind i, fordi jeg nægter simpelthen at tro på den ægte. Nej, hvad hedder det? 100%. Det var bare sjovt. Jeg tror, det er rigtig underligt, men jeg tror, det er fordi fra et perspektiv, at vi sidder en mand og en kvinde og snakker, det er det noget, kvinder snakker om. Og grund til, at jeg ved nogle af de her ting, og hvor stort et emne det er, sådan noget med kroppe og sådan noget, det er fordi, jeg har en kæreste selv, som også snakker med nogle mange af de her ting, og når man virkelig kommer i dybden med det, så finder man ud af, hvor stor forskel der er på kvinder, og den måde, de ser deres kroppe på som mænd, altså du ved. Så det var, bare, det var ret interessant for mig ligesom at høre hele den ting. Men vi kommer til et sted i podcasten, hvor vi faktisk skal spille det første nummer. Spændende. Ja, det var rigtig svært for mig faktisk at finde ud af, hvad for en musiksmag du havde. Ja, jeg hørte lidt af hvert. Så jeg fandt ud af, at du godt kunne lide The Weeknd og Drake, som de fleste mennesker kan. Ja. Og så tænkte jeg faktisk på at spille et gammelt The Weeknd-nummer, som hedder Wicked Games. Ej, det var det første mener nummer, jeg hørte med The Weeknd. Okay. Seriøst, hvor det vildt. Men det var det første nummer, jeg nogensinde har hørt med The Weeknd i radioen. Og jeg var helt altså forelsket i det. Ej, hvor nice. Men så skal vi jo spille det. Jeg tror faktisk, jeg bloggede dengang om musik. Jeg tror faktisk, jeg var den første i Danmarks... Det var faktisk min blogger, der hed Sufjan, der fandt The Weeknd og Frank Ocean. Jeg tror, du kan gå ind og finde det faktisk. Jeg er mit første i Danmark, der skrev om The Weeknd. Så det her nummer er også, det betyder rigtig meget for mig. Og så er det bare luksus, så du også synes, det er godt. Det er så perfekt. Lad os spille det. Til alle The Weeknd-fans, der har været med fra start af, ved godt, hvor meget det her nummer betyder. Det er Wicked Games med The Weeknd. Lad os køre. Wow. Hvad tænker du, når du hører det nummer? Hvis du tør at sige det, nu når kameraet er tændt igen. Ej, jeg skal nok sige det, fordi jeg føler det jo stadigvæk. Altså især hans gamle nummer, det føler jeg bare er sex i musikform på en eller anden måde. Ja. Altså, det er bare så lækkert. Mm. Det gør noget ved en. Især de gamle. Især de gamle. Ikke de nye på samme måde. Der er sådan, det er lidt mere poppet. Ja. Men de gamle numre er sådan lidt mere dystre. Men jeg tror også, det er, fordi han er et andet sted i sit liv i starten. Det er, ikke? Han er sådan helt heartbroken, helt knækket og så, du ved. Men jeg tænkte på en ting, du lige spillede det her nummer, ikke? Det er noget med, du har dit nummer med til mig, eller sådan noget. Yes. Ja. Mit nummer. Ja, har du det? Ret hurtigt blev misforstået. Meget hurtigt, det var meget sjovt. Men du mente selvfølgelig musiknummer. Ja, præcis. Det var det, jeg tænkte. Men det er jo, hvad det er. Det skal vi have senere. Det er jo en, du er stor fan af. Yes. Big Power Woman. Jeg tror, at de fleste, som kender mig, eller har fulgt mig, og godt ved, hvilket nummer nærmest jeg vil vælge, eller i hvert fald, hvilken kunstner jeg vil vælge. Præcis. Hun er jo bare altså mit idol. Vi kan godt lige sige, hvem det er, så kan vi spille nummeret til sidst, tænker jeg. Men har du lært nogle ting af Beyoncé? Beyoncé, Queen Bee. Ja, det synes jeg. Altså, jeg ved ikke helt, hvad det er, hun kan, men jeg tror for mig, at det er sådan, det er hendes power. Altså man kan mærke den, når man ser interviews med hende, hvis du ser hende til en koncert. Altså, og samtidig så har hun bare sådan en, for mig, også når man ser interviews med hende, altså sådan en ydmyghed.
Og det, at hun har gået så meget sin egen vej, og har stolet så meget på sig selv, det er for mig nok noget af det mest inspirerende. Mm. Og jeg har også en meget, meget specielt forhold til hende i den forstand, at, at jeg var første gang, jeg så Beyoncé til en koncert, det var lige en OL i Rio. Okay. Og jeg har bare aldrig følt mig så fyldt med inspiration og motivation, og, det var bare, altså hun var så vild, og jeg kunne så meget mærke hele sådan den energi, hun var i stand til at lægge i sit arbejde. Også man kan mærke, at hun virkelig, virkelig lægger mange timers hårdt arbejde. Altså noget, jeg har lært af hende, faktisk nu, når du siger det, det er fucking vildt, fordi hun, hver gang hun har lavet en koncert, så ser hun den igen. Og jeg har faktisk næsten altid, hver gang jeg har lavet et interview, så ser jeg det igen, for ligesom at blive bedre. Bedre, lige præcis. Det er i hvert fald noget, jeg har lært af hende. Det er sådan, jeg ved godt, det er sådan totalt hurtigt, inden skulle sige det her, jeg hører mig. Nej, men vores format er, vi snakker frem og tilbage. Men altså, kan du bruge sådan noget der, altså sådan det her med, at vidste du egentlig det? Altså, hun sidder og ser alle sine koncerter, altid for at finde alle fejl. Altså, jeg vidste faktisk ikke, men det overrasker mig ikke, fordi det er jo sådan en måde at give sig selv feedback på. Ja. Jeg får også filmet alle mine races til konkurrencer, hvor vi også sidder og kigger dem igennem, altså sådan i slow motion, og sådan ligesom step for step. Hvad er det, der fungerede? Hvad var måske mindre godt, og hvad kunne blive bedre? Et eller andet. Ligesom at jeg som regel også altid går igennem sådan hele det sådan forløb op til, altså på dagen, hvor vi har sådan noget, der hedder core room, sådan det værste sted-agtigt, men hvor du sidder i en halv time før dit løb, bare sammen med dine konkurrenter i sådan et lokal, og bare venter på, at du skal ind og eksekvere dit løb. Psykologen, man føler sig som sådan, jamen det er sådan et, altså sådan et, man føler sig som sådan en gladiator-agtigt, du ved, der sidder bare der og venter på at skulle ind i arenaen. Okay. Altså det er virkelig, virkelig den fornemmelse, man får, fordi jeg ved jo godt, at det ikke handler om liv eller død, men sådan kan det hurtigt blive i ens hjerne, fordi man har sådan en følelse af, nu har jeg trænet så meget til det her øjeblik, og så videre, så skal det bare også lykkes, og hvad hvis nu det ikke gør, og så videre, og så har alting bare været for nothing. Det er sådan lidt den følelse, man får. Klar. Og der er det jo, man skal være sindssygt stærk for ligesom at kunne håndtere alle de ting sådan rent mentalt. Hvor at i forhold til Beyoncé, som jo ikke på samme måde er i konkurrence med nogen, men hun er jo også stadigvæk i en verden, hvor at der er meget sådan hype omkring, hvad kan man sige, Grammys og så videre. Og der må man bare sige, at hun har jo virkelig valgt at bare være den bedste udgave af sig selv, og være hende, og hvad det vil så sige at være hende. Og det tror jeg var for mig, det jeg ligesom kunne bruge til sådan min egne ting. Det var, det er ligegyldigt faktisk, hvad alle de andre laver. Det kan jeg ikke kontrollere. Men hvis jeg kan gå ind og bare have den fedeste og vildeste fest med mig selv, og hvordan jeg sådan selv har det, så får jeg løftet også en eller anden form for noget selvværd faktisk inde i en selv, fordi man er stand til at kunne gøre det med sig selv. Men især i Jantelovs Danmark, ikke? Jo. Altså, så er det endnu værre. Ja, lige præcis, for der skal du helst ikke stikke for meget ud, og vil sådan, vi vil alle sammen gerne klappe af folk, der har gjort det godt, men lige indtil et punkt, hvor vi sådan, nu går det måske også lidt for godt. Og det er bare mega, mega svært, fordi nu rejser jeg rigtig, rigtig meget og oplever mange forskellige kulturer. Og den kultur er altså rimelig unik og ikke på en god måde for os, desværre. 100%. Jamen, jeg tror, Nick & Jay var god til det dengang jo. Til ligesom at brække døren. Nick & Jay, ja. Og stadigvæk. Ja. Og altså, sådan, når man kigger på deres sangtekster, ikke, så er man bare sådan der. Jamen, også bare den der ting. Altså, det har fyldt meget for mig dengang, kan jeg huske i gamle dage, sådan med, at den måde, de bare kom fra værløs, og bare var sådan helt, men det er en helt anden snak. Hvad hedder det? Wow, jeg er syg. Du begyndte at svømme som 4-årig, ikke? Deromkring. Jo, det tror jeg faktisk. Der går også rygter. Der går vist rygter om, men det var noget med, at du første gang, du blev kastet ned i vand, så var det uden svømme. Ja, det er jeg sgu ikke lige huske, hvad jeg synes. Det forestiller mig faktisk ikke helt. Det tror jeg ikke, der er nogen, der har. Jeg husker bare, ej, virkelig sjov om det. Jeg ser faktisk mega ned og her klam det her med. Hvad for noget? Jeg var til sådan noget, jeg kalder nok babysvøm, og normalt så tror jeg måske ikke, man kan huske noget fra den gang, men nu var jeg måske lidt ældre. Jeg kan ikke 100% huske. Jeg bare huske, at jeg i vandkanten lavede den der og så min mor, hun når lige at tage mig, fordi der var en, der havde en lort i vand, som bare kom svøm af. Kan vi lige sige det? Ej. Måske er det derfor, du er så hurtig. Du bruger dig kraften mod af vandet, og så svømmer du. Bruger den som sådan en. Er du sindssyg? Ej, jeg var sådan skræk på sådan nogle varmemandsbassiner, og efterfølgende jeg bare,
Okay, vi har fundet ud af, hvorfor Penelope Blue i forhold til hendes størrelse er den bedste svømmer. Det er, fordi hun bruger snydetricks her. Altså, må man gerne det, hvis man kunne? Altså, ja, det er ikke snyd, vel? Jamen, jeg tænker, du får lige de der små meter, hvor du lige du kommer foran. Jeg har simpelthen været i en pool for mange gange, hvor der har ligget bævandet. Og det er så næstigt, altså. Wow, okay. Det skal folk bare stoppe med. Ja. Der er et eller andet, har du ikke set, der er i nogen svømmehaller, så hvis du pisser, så kommer der sådan en bestemt farve op, så folk har fået syg nøjere. Er det en røver? Det er fandme en god røver, for du ved, der er mange gange, jeg har overvejet at skulle gøre det, og så tænkte, fuck, hvis jeg står her i den her fucking svømmehal. Der er ikke nogen, der skal se mig. Hey, ham der journalisten der, han har pisset i Gladsaxe svømmehal, den der legendariske der, ikke? Er du syg, det vil være flot, mand. Så er det bare en skrøne, godt nok, nu pisser jeg efter ud af. Jeg kan fortælle dig, der kommer kun noget gult ud, ikke? Okay. Godt nok, så der bliver ikke, at de skulle lyse tændt og sådan noget i hele svømmehallen. Nej, der, der kommer ikke noget rødt. Bare roligt. Okay, jeg har i hvert fald aldrig nogensinde oplevet det. Okay, okay. Så ved godt du også. Nå, så du pisser i... Ja, man skal læse mellem linjerne nogle gange. Ja, præcis. Altså, det, jeg tror, alle svømmer. Jeg er ikke særlig vild med det, og det er sådan der flere årsager, men... så jeg gør det som regel meget sjældent. Nå, så det er bare lige spørge dig om noget. Det er meget så mærkeligt, fordi... Jeg lover dig for, alle mennesker, ikke også, der er i svømmehallen og ude i det åbne hav, især de pisser i vandet. Der er ikke nogen tvivl om det. For den der følelse, du får, når du pisser i vandet, ikke? Det er som om, når det bliver koldt. Ja, og når det bliver koldt, så får du bare ikke meget træk til at tisse. Ja. Men altså, jeg ved godt, når man siger det til mennesker, som ikke er svømmer, så er de bare sådan, er du fuldstændig vanvittig? Nej, men det er jo derfor, at jeg vidste, at der var sådan nogle her sider fra dig, som er rigtig dejlige at faktisk få ud, fordi at der er jo det her billede af Penelope Blume, som er den her perfekte, flotte svømmer, tak, som bare, du ved. Altså, det er det billede, der er. Og det er også det, jeg føler lidt, at vi kan med de her interviews og sådan noget, med at ligesom at åbne op, og vi alle sammen bare mennesker, og tisser i vandet. Altså. 100, og ja, nogen gør i hvert fald, om ikke andet. Ja. Hvad hedder det? Hvornår finder du egentlig sådan ud af, at det er sådan noget, det her, det er faktisk noget, jeg faktisk er rigtig god til? Og er svømning også meget mindset-mæssigt? Ja, helt vildt meget. Altså, svømning er jo en vild sport i den forstand, at vi træner bare sådan absurd meget, fordi det er et andet element, end hvad man er vant til at være i. Man jo. Så i forhold til, hvor meget jeg egentlig sådan skal kunne lave, altså nu i min disciplin, jeg svømmer i 23-24 sekunder, det er jo ingenting. Og så ligger jeg og træner ved 10 gange om ugen, så tænker folk bare sådan, hvad? Det kan jeg godt forstå for at være 23 sekunder for at håbe på, at man lige kan forbedre sig en lille hundrededel, hvis man er heldig, ikke? Altså, det virker jo fuldstændig vanvittigt, faktisk. Eller det spiller bare en stor rolle, fordi igen, vi træner sindssygt meget, og det gør alle i verden. Ja. Så, for de 50. Ja, altså. Lige præcis. Altså, så det er sådan, man når til et punkt, hvor du nærmest ikke kan træne mere, hvor det heller ikke er smart. Så man er nødt til at finde ud af, hvad der er en smart form for træning. Men igen, det handler også, i hvert fald i mit løb, så handler det om 100 del. Så du er nødt til at bare være sindssygt skarp mentalt for at kunne nå dertil, hvor at, altså, også at du er i stand til at kunne rykke din krop på så hurtig en måde. Så uden at det ligesom kom over, fordi når det handler om 100 dele, så får man lidt sådan en følelse af, sådan, nå, men er det så bare lige heldigt, eller hvordan at lede sig? Hvad hvis jeg lige laver en fejl, så er jeg bare tabt? Så der er meget mentalt i det. Og det er at finde ud af, hvornår jeg er god til svømning. Det tror jeg har været lige sådan i slutningen af 2009 og begyndelsen af 2010. Der begyndte jeg sådan en lille smule at finde ud af, nå, men det var egentlig noget, jeg sådan mere kunne finde ud af, og det kunne godt være, at det kunne blive til noget. Og jeg havde også set OL i 2008, hvor vi jo faktisk havde en dansk svømmer, Lotte Friis, som vandt en bronzemedalje, og det var vildt stort. Altså, nu gik jeg i samme klub som Lotte. Okay. Og jeg husker bare, at vi sad der om natten og så den der finale, fordi det var jo i Kina, og det var bare, altså det var så stort et øjeblik, og der kan jeg huske, at jeg tænkte, ej, det kunne jeg også godt tænke mig en eller anden dag at prøve det der OL noget, som jeg ikke anede, hvad det egentlig var. Og så stod jeg der 4 år efter til OL i London, 18 år, ikke? Altså, jeg var mere bare glad for at have fået det der akkrediteringskort, så jeg kunne få lov til at være der, end jeg egentlig skulle svømme. Så det var bare en stor, stor oplevelse. Altså, der følte jeg mig bare så ung. Da du vinder det her OL, ikke? Hvad er det, du føler, du gør den dag, som er the next level?
Jamen, jeg følte nærmest, at jeg fik sådan en åbenbaring for sit liv. Altså, det skal lige siges, at sådan hele, fra da jeg kvalificerer mig til semifinalen, og jeg først skal svømme min finale dagen efter, der når jeg nærmest lidt ikke at sove eller noget som helst, fordi jeg bare har så mange nerver, og der er så mange tanker, der kører rundt, og nu fik jeg den her mulighed for, altså, jeg står i en finale, og alle, der er i en finale, har jo mulighed for at vinde medalje. Så bare det at få den mulighed, det var sådan, det var bare så overvældende. Så hele morgen, der var bare et stort rod, og sådan hele vejen op til klokken 1 på dagen, der tænkte jeg bare, jeg er syg, jeg skal kaste op og alt muligt. Jeg havde det så dårligt. Indtil at jeg så kom over i poolen, og bare lige skulle svømme en lille smule, inden jeg skulle. Vores finaler startede jo klokken 22 i Rio, fordi det skulle passe med de amerikanske tv-rettigheder eller noget. Okay. Så jeg svømmede jo den her finale kl. 12 eller et eller andet. Så det passer jo meget godt til sådan en B-menneske som dig. Ja, lige præcis. Ej, sindssygt meget. Det var perfekt, men altså. Men da jeg kom over i poolen bare for at svømme sådan stille og roligt, og det så inden min finale, så når jeg ligesom tilbage til OL-byen igen, der kan jeg huske, at jeg bare sådan, jeg står og snakker med min træner, og så siger han sådan til mig, og for mig, der virkede det bare så simpelt i det øjeblik, så siger han, altså, Pernille, du kan jo godt finde ud af at svømme 50 meter. Det er jo det, vi gør hele tiden til træning. Det er jo slet ikke det, det handler om. Og jeg ved ikke hvorfor, og jeg synes bare, det gav så god mening, at jeg bare tænkte, oh my god, mand, vi gør det til en eller anden kæmpe stor, kompliceret ting, at jeg skulle svømme den her finale og den her 50 fri. Men jeg har jo fandme ikke lavet andet i mit liv, end at ligge og gøre det der. Så hvorfor skulle jeg absolut ikke kunne finde ud af at gøre det lige i det øjeblik? Og der gik det op for mig. Det var kun fordi, jeg ville så spænde ben mentalt for mig selv, hvis det var. Så der fik jeg bare sådan adskilt de to ting, og var sådan der, nå. Altså, min krop kan jo godt finde ud af, at det er jo slet ikke det, det handler om. Det handler jo bare om, hvis min hjerne går ind og sådan nærmest slukker ned for min krop. Sygt. Og så forsvandt alting, og så var jeg i stand til endelig at kunne spise lidt cornflakes. Ja, så da jeg kom over i poolen om aftenen, så var det bare sådan, det var bare en anden Pernille, der jeg følte bare, at jeg havde seriøst bare vundet i det øjeblik, at jeg fik den sådan realisering. Fordi det vidste jeg, der var ikke nogen af de andre, der havde fået. Ligesom, det var så tydeligt ligesom, at du skulle have det sjovt med det. Nu altså sådan, ja, det er sjovt, virkelig. Fordi der er interviewet Thomas Delaney, som er landsholdsspiller fodbold. Så spurgte jeg ham sådan, fordi han har aldrig fuld hans tid, var sådan noget med, at han har aldrig været sådan der den bedste. Du ved, og slet ikke teknisk og sådan noget. Og så spurgte jeg ham sådan, hvad gik der fra, at du faktisk var ved at blive smidt af holdet, til du blev anført, til du skulle spille landshold? Og så sagde han, at det var den dag, hvor han besluttede sig for, at han ikke skulle tænke over, når du spiller fodbold, så tænker du rigtig meget over, du skal ikke fejle. Ja. Men så en dag, så sagde han sig selv, nu gider jeg ikke at tænke på, at jeg ikke skal fejle, så nu begynder jeg at sparke udefra, langt udefra, lave lange afleveringer, lave alle de her ting, som er lidt sådan, lidt frække, ikke? Du, ja. Og så lige så snart han gjorde det, og smed alle de her tøjler og sagde, nu er det nu, ikke? Nu tænker jeg ikke på fejl, nu tænker jeg faktisk, hvad kan jeg gøre af ekstra ting? Der begyndte han ligesom at... Ja, for så åbner man op, og jeg tror, at det folk, de glemmer, lige præcis i det eksempel, for eksempel, det vil være, at når det er, at især fodboldspillere, men også mange andre atleter, og bare generelt mennesker, de begynder at tænke over, hvad det er, de er bange for, og nu skal de gøre sådan her, sådan her, så flytter de jo faktisk ikke deres fokus, så holder de stadigvæk deres fokus på, hvad det er, de ikke skal gøre, frem for hvad det er, de skal gøre. Så selvom man tænker, nu har jeg fundet ud af, hvad det er, jeg ikke skal gøre, så holder du stadig fokus på det. Mm. Og det er jo sådan, at det, man holder fokus på, det er som regel også der, hvor man rammer og går hen imod. Så man også finder ud af, sådan, jeg har jo egentlig ikke fjernet mit fokus særlig meget, når det er, at jeg stadig tænker over alle de her ting. Fordi der er bare ikke plads til, at der kan komme nogle andre ting ind. Så når det er, at man først sådan fuldstændig glemmer, hvad det er, man ikke skal gøre, men man åbner op for at sådan siger, nu kigger jeg bare frem, og jeg tænker sådan, der er alle de her muligheder, jeg kan gøre, sådan, nu prøver mig frem, eller et eller andet, så åbner det bare op for at der sker de her vildt, føler jeg, magiske, overnaturlige ting. Det er som om, at der bare sådan, man bliver bare guidet på en anden måde, uden at hjernen bare går ind og laver alle de her spil, og man prøver på at regne ud, hvad sådan... Hvis jeg gør det her, det her, det her, det her, så må det her føre det med sig, og så videre. Så prøver man bare at regne hele sådan fremtiden ud. Og det kan man bare ikke. Nej. Altså sådan, når man så, hvis man kigger tilbage i sit liv, kunne man så nogensinde regne ud, hvordan man ville være nået til der, hvor man er i dag? Aldrig. Er det så derfor, du faktisk begyndte at læse den der The Power of Now? Ja, altså nu er jeg jo sådan meget, meget... Det er en bog, som jeg har fundet ud af, at du har læst. Yes. Og du er spirituel, ikke? Jo. Ja. Så nu er jeg sådan... og har egentlig sådan levet virkelig højt på det, fordi det var faktisk rigtig meget til OL, at, sådan, at det gik op for mig, synes jeg i hvert fald. Altså hele vejen op til OL, der havde jeg bare fået, jeg blev bare ved med at få nogle sådan nogle, hvad kan man kalde det? Tegn. Ja, det følte også sådan nogle åbenbaringer omkring nogle ting i mit hoved, hvor meget
jeg sådan selv havde sat op af en virkelighed i mit hoved, som jeg virkelig, virkelig troede på, men som ikke nødvendigvis overhovedet var rigtigt, fordi... Man siger jo, alt er relativt. Alt er relativt. Ja. Og så fik jeg jo bare sådan det vildeste bevis på, at sådan de ting, jeg egentlig havde gået sådan, og tænkt, og de her ting, jeg havde gjort, altså det var jo sådan, min OL-guldmedalje var det vildeste bevis på det. Mm. Og så fortsatte jeg, for så blev jeg selvfølgelig mere nysgerrig, så fortsatte jeg bare sådan lidt den rejse, og er stadigvæk i gang med den, fordi jeg følte seriøst, at jeg blev et andet menneske. Altså af den grund, at det alle dem, der kender mig, siger det samme. Altså jeg kom lige ind i OL, der havde jeg jo holdt pause. Og da jeg så kom tilbage til sporten, så var der bare mange, der var sådan, du kom tilbage som et andet menneske. Altså. Okay. Og jeg tror virkelig på, at der er noget, føler jeg derude, som vi stadigvæk ikke helt 100% ved noget om. Altså, jeg føler bare, at når man tænker på, hvor stort, nu bliver det meget sådan filosofisk. Det elsker vi i den her podcast. Men når man tænker på, hvor stort sådan universet rent faktisk er, og man jo siger, at det er uendeligt, så føler jeg for mig som menneske på den her jord, at det er sindssygt arrogant at sidde og sige sådan, at vi ved alt, hvad der sker. Vi kan regne alting ud, og alt kan bevises osv. Det føler jeg bare er sindssygt arrogant over for universet. Fordi, helt ærligt, altså sådan, hvis det er uendeligt, så er jeg bare sådan, så kan vi sgu da, sorry, ikke vide, hvad det er. Altså sådan, ligesom at der må være stadigvæk sindssygt mange ting, der sker her, bare på vores egen altså, jord og vores lille hjem her, som vi stadigvæk ikke kan finde ud af, hvor før i tiden, der var det også bare sådan, så var det sådan noget hekseri og så videre, men så fandt man jo ligesom ud af, nah, det med tiden så kom ja, Einstein og Newton og så videre, ikke? Og så begyndte der lige pludselig. Men det, altså, især Einstein var jo sindssygt spirituel menneske. Mm-hmm. Det er der bare mange, der ikke tænker. Præcis. Nej, jeg var videnskabsmand. Noget, der slår mig, det du siger, det er, at du kom hjem og var et andet menneske, ikke? Altså, var det både på godt og ondt? Ja, fordi når man jeg får fame nogle gange, og der sker alle mulige ting, og lige pludselig, wow, alt det, så kan man også have tendens til at måske komme ind i nogle ting, som er sådan lidt, hvor man lukker sig selv inde på en negativ måde. Altså ja. Sådan, forstår du, hvad jeg mener? Ja. Altså sådan, og så begynder altså, man at tænke på karma og alt muligt. Ja, ja. Ej, jeg vil også sige, at det har også været noget af en rejse fra, da jeg fik min medalje til nu. Mm. Men jeg tror, at det, der var forskellen, var måske også bare, at der havde jeg nogle mennesker omkring mig på det tidspunkt, der var gode til at hjælpe mig igennem det. Mm. Fordi jeg lavede mange, altså, kan man kalde det fejl, det ved jeg nu ikke, men jeg lavede mange ting, eller sagde ja til nogle ting, hvor jeg måske tænker, nu havde jeg nok ikke sagt ja til det. Men det jeg vidste noget? Ikke bedre. Altså sådan, hvad er det for noget? Jeg var med et tv-program til middag hos. Der havde jeg, det havde jeg nok ikke gjort i dag. Fordi det var bare, det var lige efter OL, og så var det bare sådan at lukke en masse mennesker sådan ind i mit hjem, og så sidde sådan og fortælle ud om mig selv. Altså det var bare så sindssygt grænseoverskridende. Okay. Også fordi, at jeg var slet ikke klar over, altså mit syn på mig selv var egentlig ikke så meget ændret efter den medalje, men alle andres syn på mig var ændret sindssygt, sindssygt meget. Mm-hmm. Jeg havde bare fået sådan en metalklump i hånden, og var sådan lidt, nå, så bliver der også forventet nogle andre ting, eller sådan andre forventer, at nu er man et eller andet, fordi nu er man olympisk guldmedaljevinder, og ikke bare Pernille Blume. Men dagen efter er en ny, samme dag, en ny dag. Ja, lige præcis. Og altså sådan, jeg tror, at der gik virkelig lang tid før, at jeg tog den der medalje til mig, og var sådan, kunne identificere mig med den, fordi det var sjovt, når man nogle gange møder mennesker, de sådan der, det er dig, der er Pernille Blume. Så bliver man hele sit navn, ikke? Man bliver ikke bare Pernille. Ja. Altså sådan, så er du hele dit navn. Ja. Det er faktisk bare sindssygt underligt, men jeg gør det jo også selv med andre kendte mennesker. Mm. Så er man også sådan, man er jo seriøst bare et menneske, men ens navn står lige pludselig for nogle ting, som andre forbinder noget med en, men som ikke nødvendigvis er dit eget, sådan, din egen opfattelse af virkeligheden og dig selv. Ja, ja. Det er det. Det blev meget dybt. Nej, jeg kan godt lide sådan noget der. En anden ting, der faktisk også er dybt. Jeg læser et interview, og så ser jeg, at der står noget med, at nu skal Pernille Blume ud og finde en kæreste. Nå. Ligesom, og så læser jeg det, så sådan lidt, det lyder meget kalkuleret. Altså, det er et langt interview. Det er et langt interview. Altså sådan, hvor at, jeg tror, det er alt for damerne. Eller sådan Gud, noget. Ja, det kan jeg godt huske. Og så det, der står bare, der står alle mulige faktisk mange nice ting, og så står der bare sådan lidt, nå, men nu skal jeg lige finde ro og tid, og jeg kan godt tænke mig at finde en kæreste. For mig sådan noget med kærlighed og sådan noget, så er det jo meget kalkuleret og meget sådan direkte at sige,
nu skal jeg finde en kæreste, fordi man går ikke bare ud og finder en kæreste. Nej. Du forstår, hvad jeg mener? Sådan fuldstændig. For mig er det sådan noget, der sker. At lige pludselig en eller anden dag, så spurgte magic happens, et eller andet bang, og så du ved. Yes. Og så først og fremmest vil jeg lige høre dig sådan helt bundærligt. Det kan godt være, at man har det sådan nogle gange. Nu har jeg brug for, nu har jeg styr på de her ting, det her der. Nu skal jeg kende, jeg har en ven for eksempel, jeg ved, altså hans hele liv, det har jeg kalkuleret. Jeg vidste bare, hvordan hans liv ville se ud. Det var, at han skulle have den her uddannelse, han skulle blive ud, han skulle have den her kæreste, de skulle flytte i hus, og det skulle have den her bil, og de her børn, og du ved, han lever bare det liv. Ja. Altså fuld modsætning af mig. Ja. Hvad hedder det? Men det der er vildt, du har jo fundet en kæreste. Ja. Og du er meget glad for ham, kan jeg se. Han er også svømmer. Ja. Jeg har nogle forskellige spørgsmål til det, for jeg synes, det er ret interessant. Altså først, hvordan finder I egentlig hinanden? Er det bare, at der må være en god historie der, fordi I begge to svømmer? Ja, det er der også. Og sådan noget. Jeg vil sige sådan, altså lige med det er det for privat? Nej, overhovedet ikke, men lige med det blad, du ved, der var jeg egentlig bare sådan, det var et super godt interview. Ja, jeg synes, det var rigtig godt. Og desværre, så blev det bare sådan rundet af på den der mærkelige måde, fordi jeg havde ikke stået og sagt til hende, nu skal jeg bare ud og finde mig en kæreste. Det lyder altså sådan lidt helt ærligt, nej. Det skal bare, det sker, når det sker, ingen stress der, men jeg ved det ikke, altså jeg kan huske, at jeg snakkede med min manager Michelle om det, og hvad hedder det, det var den gang, hvor at jeg ikke havde Linda, som Linda var ikke med, Linda er jo så arbejder sammen med Michelle nu. Nej, og det var virkelig sådan, det var sådan en ærgerlig afslutning, fordi det blev så, for mig så er det sådan, så blev det lidt sådan en, jamen det er også det, alle piger og kvinder, de bare altså leder efter et altså liv. Mm. Og det var jo bare overhovedet ikke rigtigt. Og det var bare så trist, synes jeg, at det skulle være netop i et dameblad, hvor det jo i min optik skal være med til at sådan opløfte kvinder og være med til, at der er kvinder, der vælger forskellige ting. Yeah. Og så blev det sådan lidt til den her fairy tale historie om, at sådan, hun vinder guldmedaljen og skal det her og det her, og nu skal hun bare ud og finde sådan prinsen på en hvide hest eller et eller andet. Ikke? Yeah. Og altså sådan er det jo bare overhovedet ikke nødvendigvis. Altså sådan, jeg går da også igennem mine ting i livet, også på den front og så videre, men nu har jeg jo så dejlig, altså gudskelov for en dejlig kæreste, som jeg mødte igennem svømning tilbage i OL 2012. Okay. Så lang, lang tid siden. Så jeg kendte hinanden i lang tid, og så hvornår begyndte det så at blive sådan noget? Er det sådan noget, hvor I var venner først, eller hvad? Nej, det ved jeg heller ikke rigtig, om man kan kalde det. Altså nogle anderledes slags venner? Ej, så skal jeg tage på sådan noget. Oh, yes. I wish. Der er to forskellige slags venner, jo. Ej, det er der selvfølgelig, men ingen dele, kan jeg sige. Ej, så det var meget sådan perifært, altså sådan kendskab til hinanden. Sådan. Ja. Jeg tror, det eneste sådan kontakt, vi havde ligesom haft, var, at vi havde skrevet lidt med hinanden, og man så kendte hinanden, du ved, gennem sporten, hvor man lige sagde hej og farvel, og alt det der, ikke mere end det. Mm-hmm. Jeg havde bare altid, hver gang jeg sådan skulle ud til internationale stævner, så tænkte jeg bare, det bliver bare så lækkert at skulle se ham igen, fordi han er bare, altså han er bare hamrende lækker at se på. Jeg så lige nogle billeder. Jeg kan ikke hamle op med ham i hvert fald. Han er bare wow, ikke? Altså, han gør det godt, mand. Det synes jeg også. Så jeg tror, i min hjerne har jeg altid tænkt, han var virkelig bare sådan the hot shot i sportens verden, fordi han også i 2012 blev olympisk mester. Okay. Og der sker også noget, når du bliver olympisk mester, når folk får succes. Så igen det der med, så ændres folks syn, ikke? Og så bliver du bare sådan lidt ekstra på en eller anden måde, selvom det er man bare ikke. Men nej. Det er bare det syn, man har udefra. Og det havde jeg jo også på ham. Så jeg tror bare sådan i 7 år, der gik jeg bare og tænkte, han bliver bare aldrig min, men han er den vil godt lækker at se på, og han virker rigtig sød. Og så, sidste år. Hvem kontakter hvem? Jamen, det var sådan lidt crazy, fordi så finder jeg ud af, at han er bare herregenert fyr, og han åbenbart har haft det på præcis samme måde som mig. Og det er jo så vildt at tænke på, fordi jeg tænkte, det her det er bare i mit hoved. Men så er det faktisk, fordi at vi begynder at træne det samme sted. Og i Tyrkiet. Og han træner det også. Han har holdt 3 års pause for svømningen, kommer tilbage til svømningen. Og jeg flytter fra vores nationale træningscenter til Tyrkiet. Og så skulle vi op og have lavet nogle test eller et eller andet, noget svømmetest eller noget. Og så siger vores træner bare sådan, I to, I sætter jer lige ned, og så spiser jeg lige en morgenmad sammen, og så kan I bare komme ned i poolen, når I har lyst. Og herrestressende moment, tænker jeg bare, fordi
topakket, du ved, at jeg tænker, at han kunne bare se, at jeg sidder og kigger på ham, og han bare savler. Ja, det er rigtigt, okay. Men omvendt, så han var så genert, ikke? Så, men der, det var ligesom der hele eventyret, det så startede, og så fik man måske også lidt afmystificeret det der med, at den anden person ikke var så farlig. Okay, jeg følte mig bare som et barn i det øjeblik, kan jeg huske. Ja. Hvor første date så? Jamen, det var nede ved morgenmadsbuffeten i Tyrkiet. Okay, ja, og der ser jeg sig. Ej, jeg ved ikke, man kan kalde det en date, men det følte jeg lidt, det var. Ja. Men nej, og så er det jo bare sådan lidt udviklet sig derfra, så var det også lidt nemmere, og så gik man på hold sammen og så videre og sådan. Så lige så stille og roligt, så fandt jeg jo ud af, at han havde det på samme måde, som jeg havde det med ham. Nice. Fedt, mand. Ja. Det er en rigtig, rigtig historie. Ægte. Ja. Men jeg plejer altid at sige til folk, at sådan, i sidste ende, så har du dig selv. Ja. Altså, det er dig selv, der skal tage dig selv op af sengen, og altså... Helt vildt. Hvad mener? 100%, og det er jo fantastisk, når man har nogle mennesker, som kan hjælpe en, eller sådan lige, du ved, give en skub, og så videre. Men det er ligegyldigt, hvis du ikke selv gør nej, det. Nej, og man undervurderer også virkelig, hvor sådan, altså sådan empowering... Jeg føler ikke, vi har sådan rigtig et dansk ord for det. Altså... Men det er et godt ord. Styrkende, kan man kalde det. Ja, bare brug hvordan det er, når man faktisk selv så også gør de ting den dag, hvor man bare overhovedet ikke gider det, man skal, og man ligger der i sengen, og man så lige pludselig så formår at gøre det, ikke bare én gang, men flere gange, hvor man hiver sig selv op. Mm. Det giver noget så unikt og så empowering, som det andet ikke kan give på samme måde. Men kan du ikke lære mig den mentale ting, sådan, så jeg kan komme op i styrketræningscenter, for det går fandme dårligt, det er altid, når man siger altså, det sådan. Lad være med at tænke. Det er der, den ligger. Så når du først begynder at tænke over, sådan, kan jeg finde en undskyldning, for har jeg også lidt ondt der, og så videre. Men så skal jeg så ud på cyklen, og der er også koldt. Og ja, ved du hvad, jeg tror måske, du kan ikke genkende til det her, men det er sygt at sige, det kommer fra mig, jeg er verdens dårligste, når der kommer noget, der hedder træning. Jeg har aldrig trænet sådan rigtigt i mit liv, ikke? Men det, jeg vil sige med det, var, når jeg taler med folk, så har jeg fundet ud af, at generelle ting, bare sådan virkelig meget i livet, handler om mental og ikke det fysiske. Jeg plejer jo at sige sådan her, at jeg går ned og træne, det er ikke fysisk. Og så siger folk, hvad snakker om, det er kun fysisk. Du skal løfte, og det gør ondt, og det er hårdt, og du kan ikke mere, og sådan noget. Men i princippet, når du er der noget, så skal du sgu nok træne. Ja, lige jeg synes for mig, desværre, er at gå derned. Yes. Og det at gå derned, for det meste her, har alle mennesker to ben og to arme, og er normalt velfungerende, så det er ikke, altså... Så svært er det heller ikke. Det er bare at gå derned, men prøv at forestille dig, altså i princippet, når man siger det, så siger man jo, at det er faktisk det mentale, der afgør, om du træner eller ej. Helt vildt. Også det her med, at du kan ikke bare træne én gang rigtig godt, hjernedødtræning en gang på 3 uger. Du skal holde det consistent og blive ved og blive ved og blive ved og blive ved hele tiden. Og det er underligt, fordi når jeg kommer til arbejde, generelt arbejde, så har jeg en sindssyg driver mentalt og alle de her ting. Men det er sjovt for mig, lige så snart det begynder at handle om styrketræning, for eksempel, så kan jeg ikke som menneske. Det er ligesom, den dør bare. Du er bare sådan paralyseret. Hvad vil du sige til, altså for eksempel, du har det jo, fordi det er dit erhverv jo. Mm. Så det er klart selvfølgelig, du skal op og træne, ellers er du done. Ja. Men vil du også kunne, hvis du bare skulle hygge træne og alt det her, og lige pludselig blev det måske ikke lige så sjovt, men du kunne godt mærke, at det var vigtigt for dit helbred, eller whatever. Nej, altså jeg kan sagtens sætte mig. Hvad gør man mentalt? Altså sådan, hvad er det, man gør? Hvordan overvinder man? Ligesom når du står op jo, så har du allerhelst, hjernen er programmeret sådan, at den beskytter dig mod ting, som føles ubehagelige. Yes. Så der er også noget, der hedder 5-second rule, som du kan bruge faktisk til at stå op tidligt, hvis du ikke er A-menneske. Og det er sådan noget med, at du tæller ned fra 5 til 0, og så fordi du gør det, så alle de her tanker, der siger til dig, at du skal bare blive liggende, den blokerer du, ved at sige, fra 5 til 0 op i hovedet, så står du faktisk op, og den virker hver gang. Gud, det vidste jeg ikke. Det er fucking sygt. Det er sådan en YouTube-video, jeg har set. Med på vejen. Ja, men det er sådan en sygt YouTube-video, jeg har set, og den virker. Man må bare ikke misbruge den. På mit nummer. Ja, på dit nummer, ja tak. Man må ikke misbruge den. Men det, jeg egentlig vil sige med det, var, at alt, hvad der føles godt, er ikke ens betydning med, at det er godt. Ligesom alkohol og du ved, alt det her. Og alt, hvad der føles dårligt, er ikke ens betydning med, at det er dårligt. Fordi det føles fandme dårligt at være oppe og træne. Altså, sådan, det er fandme hårdt, men når man er gået derfra, så har man det faktisk rigtig godt. Ja. Så det, jeg prøver bare... Altså, faktisk ikke det her, jeg prøver... Det her er ikke det, vil jeg stille dig, hvis vi ikke havde på kamera. Hvad vil dit råd være til mig, for eksempel, mentalt? For ligesom at sige, okay, hvad får jeg kommet op og træne, for eksempel? For du har jo den der elite sportsmentalitet. Det er derfor, jeg spørger dig. Altså, jeg vil sige sådan, at jeg har... Kan du forstå mit spørgsmål? Ja, jeg forstår dig 100%, fordi altså, jeg har...
igen, jeg er totalt B-menneske, så tro mig, jeg har de der tanker nærmest der om morgen. og jeg har, jeg vil sige sådan, jeg har ikke helt knækket koden endnu til den. Men du må da knække en eller anden kode, siden der er OL. Ja, for jeg kommer jo trods alt op også om morgentræner. Så, ja, men jeg tænker mere, hvis du nu ikke skulle. Du skal jo lidt. Ja, det ved jeg godt. Hvad vil det mentale trick være for at sige til sig selv, okay, det er hårdt og alt det her, men vi gør det. Er det målsætninger? Er det drømme? Er det... Nej, fordi det kommer du ikke til at ligge der. Altså, sådan, det synes jeg i hvert fald personligt ikke. For nogen er det 100% det, der får dem op om morgenen. Det er, at de har en målsætning, og de ved, hvis de skal nå det her, så skal de komme op. Og det er det måske lidt til dels for mig også, selvfølgelig, fordi jeg ved godt, at jeg ikke når en OL-guldmedalje ved at ligge i min seng og sove. Men sådan lige i det øjeblik, hvor det er, at jeg ligger der og diskuterer med mig selv om, jeg bare lige skal blive hjemme i dag og lige få såret, fordi jeg er også lidt træt, frem for at bare stå op og så tage ud og træne, og så bare mærke, okay, hvor er kroppen nu? For mig har det været sådan, hvis jeg kan flytte, nogle gange har man en idé om, hvad det er, man skal til træningen så. Så har du allerede tænkt at lave en forestilling, en forventning om, hvad det er, du skal op og træne, og hvad du skal lave. Og det tror jeg er nok noget, at det er, sådan, det er det hårdeste ved det, fordi så er du allerede i gang med det, før du overhovedet er der. Altså, du er i gang med det mentalt. Og så begynder man allerede at synes, det er hårdt. Og det er jo ikke hårdt, når man ligger der i sengen. Ligesom, det er heller ikke hårdt, at man skal bruge sine to ben og bevæge det ene foran det andet, for at gå ned til styrkecentret. Nej. Men det er hårdt, fordi hjernen allerede overbeviser kroppen om, at man er i gang med det. Fordi man allerede går og tænker sådan, ej, det bliver også hårdt, den øvelse, jeg skal lave 10 gentagelser, og det, og så videre. Så hvis man kan sådan virkelig bremse sig selv på det punkt, og så have altså lidt mindre tid, sørge for sådan, det er i hvert fald mit råd igen, jeg siger ikke, det virker for mig virker det ikke at have for meget tid om morgenen til at, ligesom at tænke, det gælder mig om bare sådan at presse det helt ind, 20 minutter fra jeg vågner til jeg er ud af døren. Det er sjovt, mens du sidder og siger det, ikke, så kommer jeg i tanke om, at jeg har læst en bog, der hedder Jytte er gået for marketing eller et eller andet. Ja, den har jeg også hørt om, ja. Der snakker de om adfærdsdesign, jo. Og der snakker de om, at, at for at ændre adfærd, så kommer ændringen af adfærd kommer ikke først. Handlingen kommer først. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Yes. Altså, det vil sige, og jeg har lige skrevet tre noter noget. Der er adfærdsdesign, handling, og så har jeg skrevet vane. Det her med... Det, du egentlig siger, og det, vi egentlig snakker om, kan jeg mærke på det hele, når man koger det ned til en ting, det er at gøre ting til en vane. Fordi der er også mange af mine venner, der spørger mig, hvorfor, når du står op, for eksempel i princippet, jeg er jo selvstændig, så jeg kunne, medmindre jeg skal noget, ligesom podcasten, så kan jeg jo stå op, hvilken som helst dag, gøre hvad, præcis, hvad jeg har lyst til, medmindre jeg har en eller anden aftale, selvfølgelig. Ikke? Men jeg står aldrig, jeg står mandag til fredag, der står jeg op, og så åbner jeg min mail og gør mine ting og bare i gang. Og det er jo underligt, fordi altså, jeg er jo autodidakt, der er ikke nogen uddannelse eller noget, men det har jo bare gjort til en vane. Jeg ville synes, det var vildt underligt, hvis jeg vågnede en mandag morgen. Selvom der er ikke nogen, der presser mig til noget. Nej. At jeg ikke stod op og sagde, lad mig tjekke min mail, lad mig tjekke alle de her ting, lad mig kigge på min to-do-liste og bare gå i gang. Men man forstår siger, du, hvad jeg mener? Ja, 100%. Altså, fordi man siger jo også, at det, altså, folk får forbedret livskvalitet ved at være i en form for rutine. Ja. Og jeg tror bare, at det der med, at man ligesom prøver på at undgå at tænke for meget over, hvad det er præcis, man er på vej til at skulle. Skulle for så er man det ude i fremtiden, og så har man allerede trigger. Sådan, bare det, at hvis jeg skal tænke, åh man, nu skal jeg også sætte mig ned i bilen her og køre de her 30 minutter og tage ind til poolen, så tænker jeg, det gider jeg sgu ikke sidde 30 minutter i bilen. Altså, det er bare det værste, man kan byde sig selv, fordi sådan, nej, så kommer du ikke afsted. Nej, nej. Og så har man det bare mega dårligt med sig selv over, at man ikke er kommet afsted, fordi man ved jo godt, at det er bare ren og skær dovenskab. Og så er det bare sådan en lose-lose situation, fordi så bliver du hjemme i din seng, men du har mega dårlig samvittighed. Så har du ikke vundet noget som helst ud af det, andet end bare, at du har ligesom fået bekræftet, at du bare er en dårlig skid for sin liv. Ja, præcis. Præcis. Og hvor... jeg plejer altså også bare sådan noget, men jeg plejer, for eksempel, jeg siger sådan her, det værste, du gør, det er ikke at gøre noget. Ja, netop. Og med grund for, at jeg er bare bange for at gøre noget, fordi lige så når du gør noget, så bliver du sårbar. Så det er nemmere bare ikke at gøre noget. Det er du så rigtigt. Comfort zone er jo, du ved, men det har vi snakket om i mange podcast, bare. Det ved du jo, så vi ikke kommer til at sige de samme ting. Men jeg kan rigtig godt lide at have nogle af samtaler. Men, når det er sagt, tillykke med forholdet. Tak. Og det ser ud, som om det går godt. Og grund til, at jeg siger det, det er, fordi vi skal faktisk til at spille den næste sang, som er en Drake-sang, som jeg så, du også godt kunne lide Drake, og det kan de fleste mennesker jo. Så jeg har fundet en sang, der hedder Find Your Love, som er dedikeret til dit forhold. Det er en syg sang. Jeg synes virkelig, det er en meget undervurderet Drake-sang. Og så synes jeg bare, da jeg kan huske første gang, jeg hørte beat, var sådan lidt,
det er en produktion, jeg aldrig nogensinde har hørt før. Kan du huske den her sang? Jeg har følelsen af, at jeg kan huske den, når jeg hører den, men sådan lige umiddelbart. Det er Better Find Your Love. Ah, ja, ja, ja. Okay, yes, yes. Ja. Skal vi spille den? Yes. Bare lægge mærke til produktionen derude. Forstår du? Let's go. Og så fremmest dejligt, du kan huske sangen, og dejligt at have en person inde, som faktisk appreciater musikken rigtig meget. Yes. Jeg kan se, at musik fylder mig hos dig. Altså, du bliver glad af det, og du er sådan, wow, og tager dig tilbage til en tid. Men lad os lige komme tilbage. Du tror, jeg er 24. Ja. Hvad så, hvis jeg fortæller dig, at jeg har 88'er? What? Ja, jeg fylder 32 til oktober. No. Det er rigtigt. Nej. Skal du lige have lidt af mine skønhedsritualer? Du eller har tvunget kokain, altså. Hvilken creme bruger du? først serum, og så... Du, okay. Du, jeg har styr på det. Nej, jeg har noget sunshine, altså. Nej. Ja, den er god nok. Ej, nu, altså, tror, ej, ej, det er jo helt, altså... Det er rigtigt. Ja, jeg men var overbevist, om jeg var ældre. Jeg kunne heller ikke være 24 og have så meget livserfaring, jo. Det er det, du skal se på. Du kan ikke være 24 men alder, og have så meget. Der er jo også bare et tal. Det kommer ind på, hvad man har oplevet i livet. Åh, oh, altså, okay, sige, okay. Så, ja, det kunne godt være, du bare var sådan en ekstraordinært cool menneske. Åh, altså. Oh, okay. Nå. Men jeg skal lige så høre dig om noget andet. Altså, nu når du er så meget i vandet, ikke også? Altså, så er vi enige om, så nogle gange så skipper du at gå i bad. Er det ikke rigtigt? Eller skulle du have kloren af? Ej, jeg skulle også som regel altid kloren af. Ej. Ja, fordi det, puha, det er så hårdt mod huden. Og jeg vil så sige til stævner, så nej, så går jeg ikke i bad. Er det rigtigt? Ja, og det er sådan lidt, hvis jeg er i udlandet heller ikke så meget. I Danmark jo. Ja, okay. Men så har du også, du må have nogle sindssygt tricks mod rosinhud. Findes der egentlig en kur for, når man har været for meget i... Nej, ikke rigtigt, men jeg kalder mig selv sådan lidt en cremedronning. Det er jo bare et skønt ord. Jeg har ord. En sindssyg business idé til dig. Pernille Blooms rosinhudcreme. Som bare fjerner med det samme, når du putter det på, hvis du er sådan en vandhund. Ja, men det er rigtigt. Vi har virkelig nogle gode og skønne lifehacks, føler jeg, for alle det, dem, som er altså to, sådan... Nej, men altså, der fortæl mig lige to, tre lifehacks. Ja, men altså... Du skal lige have dem. Ja, oha, nu skal jeg lige sådan tænke over, hvad lige umiddelbart det bedste lifehack kunne være, som jeg sådan har fået. Ja, lad os lige få det. Det er, at altså sådan creme til håret. Det okay. Ved jeg godt lyder sådan lidt, men altså vi har jo også svømmer og noget rimelig skadet hår. Ja. Men creme, ikke? Det virker sådan noget hårkur, eller hvad? Nej, altså sådan creme. Altså Nivea-creme i hår? Ja, det er lige før. Altså, ej, men sådan, altså, det, der, man der har man faktisk gjort nogle gange som fyre, så har man sat hår med Nivea-creme. Altså, så altså, man skal ikke tage fejl af den der Nivea-creme rigtig. Heller. Det skal man han altså ikke. Han griner herovre, men han har prøvet den bare roligt. Så du siger creme til håret? Ja. Hvilken slags? Jamen altså, sådan, altså nu det er det blevet, nu er det blevet udviklet fra den gang, du ved, hvor det ligesom startede til nu. Der kan man jo faktisk få hårcreme. Ja. Okay. Og det vil jeg så anbefale, altså i stedet for Nivea'en. Ja, okay. Så prøv hårcreme, altså. Hårcreme, det er lifehack fra ja. Pernille Blum. Ja, jeg ved, men måske man kan det så meget lifehack eller noget, nu bliver jeg sådan helt stresset. Ja, det er fint. En ting, der slår mig, som er ret sjov, ikke? Det er, at jeg har set dig i Astralis, tror jeg. Altså noget ja. Med gaming. Og så har jeg set, at du følger PlayStation på Instagram. Det er fucking sygt. Ja, fortæl mig lidt i forhold til gaming. Er du sådan en, der spiller nogle gange her, der, eller har altså, gjort? Jeg har spillet rigtig meget Call of Duty. Ja, tak. Også det nye. Nej, corona. Ja, altså så... Altså, altså har du spillet sådan, som campaign eller online warzone? Altså online warzone og så videre. Og det der andet, det der ja. Multiplayer, hvor man ja. Spiller online og skyder folk hele tiden. Hele tiden, ja. Spiller du det? Ja. Så jeg er jo ikke verdensmester i det på nogen måde. Det er jo ikke sådan, at folk de sådan der, oh my god, wow, hun er god til det der. Nej, det er jeg ikke. Men nu er det også fordi, Call of Duty er sådan lidt en ny ting for mig. Okay. Førhen i tiden, da jeg var meget yngre, der spillede jeg Counter-Strike. Okay, og Crash Bandicoot. Yes, ja, og Crash Bandicoot, lige præcis. Det er sådan en rigtig pigespil. Ja, det er det faktisk lidt. Folk er forelskede i ham og sådan ham der Crash Bandicoot. Ja, lige præcis. Han er lidt skør, sådan noget, ja. Du hopper lidt rundt. Netop. Ja. spillede rigtig meget Tekken på PlayStation. Tekken, ja. Hvem var din yndlings? Hvad fanden var han? Eddie. Eddie, jamen, det lige fordi, præcis. Han er den nemmeste at smadre folk med. Lige præcis, og så kunne jeg også rigtig godt... Bare trykke på knapperne. Så kunne jeg også rigtig godt lide ham, der kunne spy sådan noget ud af øjnene, som var sådan lidt... Jeg kan ikke huske, hvad han hed. Så er du sådan rigtig... Var det nice, at du sådan en gaming... Gin eller Jin, eller jo, sådan noget... Jo, Ian. Ja, ja. Mm-hmm. Han var også ret vild. Prøv at sige Jin, når du er i Tyrkiet, til en person. Det skal du ikke, det er sådan djævle, eller sådan noget. Okay, ja, sådan så hvis en, der opfører sig helt fucked up på træningslejen, ja, ja, ja. Så siger du bare til ham, you are Jin. Okay, ja. Så gør han sådan her, no, sorry. Okay, det kan godt være, at jeg måske ikke lige fyrte den af. Ej. Men
tro mig, den er god, hvis det er, at du skal ligesom sige sådan, nu er det nok. Hvis der er nogen, der kalder mig det, så er jeg sådan, jeg ved, hvad det er, du snakker om. Præcis. Så du gaming? Ja, det har jeg lidt. Jeg har også spillet World of Warcraft. Og wow. Ja, det tror jeg også er så meget overraskende for folk, men altså nu er det mange gange år siden, jeg sådan rigtig har gjort mig i gaming, for det var mere, da jeg var yngre, og jeg var meget sammen med drengene, og min bror, han spillede meget og så videre, så var det ligesom sådan en måde for mig at være sammen med dem på, og det var jo aldrig fordi, at jeg kom på deres niveau, for så meget brugte jeg heller ikke altså tid på det, men jeg synes, det var sjovt. Ligesom at sådan, at jeg også har hørt Slipknot og så videre, det hører jeg måske ikke lige så meget mere, men altså, jeg kom også fra den generation, hvor det bare hele den der sådan punker-stil og så videre. Det var bare sindssygt hipt. Så du var altså punker først, og så blev du lidt pop-tøs. Du ja, ved, med de der sorte bukser, hvor der ikke var noget, hvor de bare skulle sidde. Dem har jeg haft mange af. Du er jo fra Gladsaxe-området. Herlev, der var, vi kaldte dem stilet bukser, tror jeg, der var. Nej, vi kaldte dem faktisk Camilla-buksen. For der var sådan en, der hed Camilla. Ej, jeg håber fandme, at hun hører podcasten inden. Fuck, jeg skal lige passe på, hvad hedder det? Den hedder ikke Camilla-buksen, den hedder Christina-buksen. Det var en, der hed Christina, som gik med de der sorte bukser hver dag, og så blev det så til Christina. Så dem var du også gået i, ikke? Kom lige tak. Ja, de var sådan helt syntetiske. Ja, ja, lidt stretch og sådan noget. Ja, lige præcis. Ja, så der har jeg været med på det hele. Jeg føler også på nogle punkter, at sådan, selvom at jeg er for årgang 94, så er jeg måske sådan næsten ved at sige sådan mod 90. Ja, og det er kun på grund af min bror, og fordi jeg har brugt så meget tid sammen med ham og hans venner. Okay. Altså, min bror vi har sådan et andet søskende forhold. Han har altid bare synes, det var mega fedt at hænge ud med mig. Ja, ja, ja. Hvor de fleste har sådan et, de skal ikke være sammen med deres søster lige der, når de er teenager. Ikke? Er du så god til andre sport? Er der nogle ting, du gør der i? Nej, det synes jeg ikke rigtigt. Ikke sådan, altså for eksempel noget, der er meget populært, for eksempel det der paddeltennis, ikke? Har du set det? Paddeltennis? Altså på strandtennis, tænker du? Nej, har du ikke set paddeltennis? Det er det der, hvor det er inde i, inde i sådan en stor glasting, så spiller man 2-2, og så bolden rører ikke rigtig ud. Det har du ikke set? Nej, altså, nu tror jeg faktisk, du vil være ret god til. Altså jeg hedder squash. Hvad med tennis og squash? Har du spillet det? Ja. Er du okay? Nej, det vil jeg ikke sige, men jeg kan godt lide det. Du kan godt lide det? Ja, ja. Så har jeg en sport til dig. Paddeltennis. Det skal bare, jeg lige tjekke op på. Ej, det er pinligt, jeg heller ikke ved, hvad det er, hva'? Ej, det er faktisk ret vildt, for det er faktisk en af verdens mest hurtigst voksende på sports, der er for tiden. Nå, ej, det må da lige. TV3 har købt sådan noget rettighederne til at vise det og sådan noget. What? Ja, det er til gengæld next level. Okay. Tager vi en anden dag. Fedt at høre, at du bare er på Call of Duty, bare. Det er sådan en ting, man ikke rigtig. Tænkt, det er utroligt, hvor mange timer, der lige pludselig går. Ej, det er farligt. Det er 4 timer, og bare. Det er farligt. Det er farligt. Og jeg får så meget angst, man, når de skyder der, og man ikke kan se dem, og så ved jeg, lever mig så meget, at jeg skriger alt muligt. Altså. Ved du, hvor fedt? Ja, det er. Hvordan skal jeg forklare? Det er fucking fedt at komme igennem alt det her, fordi har du ikke haft det lidt stramt med nogle gange, at vi har snakket lidt om det før, at medierne har ligesom portrayet dig som. Er det ikke dejligt at bare sidde måske lidt her og fortælle lidt? Jo, hey, fordi altså, jeg tror, der er mange, der kigger på mig, og så tænker de bare, hun er bare en prinsesse, hende der. Yeah. Men altså, sådan, for mig, så har jeg aldrig været tøsset. Altså, jeg har altid været sådan, lidt til den drengede side. Og jeg er sådan meget old school, nede på jorden type, uden der behøver at være alt muligt flash og så videre. Men jeg har bare, jeg har også den her side, hvor jeg godt kan lide at være, hvad kan man sige, sådan meget feminin og så videre. Altså, jeg har jo lavet en smykkedesign også, fordi jeg sådan er meget interesseret i det, som er jo lidt noget andet, end hvis folk de tænker på en drengepige, så tror jeg, der er mange, der tænker sådan, så går hun i sådan noget oversized tøj og så videre. Men det er jo bare, det viser jo også bare, hvor lidt, og hvor sådan, hvad kan man sige, sådan, hvor. Det er jo typisk, ja, ikke, at man putter folk i bokse, så hvis du er sådan, så ikke at være sådan der. Man kan virkelig godt bare være mange ting. Ja. Ja, det er jeg for eksempel. Folk bliver alt for forvirret over mig. Det tror jeg også, de fleste gør med mig. Jeg tror, de føler, de men har nogenlunde. Men har du det så også sådan, at du har det underligt omkring folk, du ikke kan putte i en boks? Helt vildt, men samtidig så er jeg også sådan, jeg bliver sådan helt draget af det, fordi det er så interessante mennesker. Og så vil du gerne vide, putte dem i en boks. Nej, men det fordi, er det, fordi man sådan, vil jo gerne, så de kan passe ind, men samtidig jamen, så er også man også sådan, ind. Wow. Jamen også passe ind sådan så, at du er komfortabel om, hvad det er, vi har med at gøre her. Ja, det er rigtigt. Men jeg har det sådan meget interessant med mennesker, som er sådan lidt, hvor man ikke helt kan finde ud af, hvordan og hvorledes. Og så, fordi så bliver jeg bare så nysgerrig på at vide mere om dem. Klart.
Altså, det er sådan nogle ekscentriske, specielle mennesker. Det kan vi godt lide. 100%. Hvad hedder det? Der er en masse piger og unge piger, der ser virkelig meget op til dig. Og alle de ting, du gør og alt sådan noget. Tænker du meget over, sådan, hvordan du er med til at sådan, influere unge piger? Og er noget, der går igennem? Ja, det synes jeg. Altså, både og. Jeg husker, lige da jeg får min medalje, der tænker jeg bare sådan meget over, hvad jeg kan gøre med den her medalje, hvad jeg kan gøre af gode ting. Mm. Altså, nu har jeg en stemme, nu vil jeg gerne bruge den. Yeah. Hvordan kan jeg bruge den på bedst mulig måde? Så jo, det tænker jeg over. Men samtidig selvfølgelig også med altså, ligesom at være allermest autentisk over for mig selv også, fordi det er klart, at jeg kommer til at have nogle holdninger omkring nogle ting, som måske ikke kommer til at passe ind i nogle af de yngre generationer, eller den måde, de vokser op på, eller som jeg ikke kan gøre mig 100% klog på, fordi jeg ikke gik igennem det samme, som de måske går igennem nu. Men jeg prøver virkelig at gøre mit ypperste, som jeg nu kan, på at være en god rollemodel og en god repræsentant. Men det er klart, at jeg kommer ikke til at lave om på mig selv, for at der er nogen som forældre, eller der er nogle unge piger, eller noget andet, som tænker sådan, der kan de virkelig spejle sig selv i mig. Altså, fordi der vil jo altid være nogle punkter, hvor det er, de kan spejle sig selv i mig, og så er der nogle andre punkter, hvor de ikke kan. Og det er jo også godt, fordi jeg tror ikke på det der med, at der bare er ét menneske. Nu ved jeg godt, at jeg er også meget sådan, med Beyoncé, hun er mit idol, men igen, der er også nogle ting, hvor jeg heller ikke kan se mig selv i hende, for eksempel. Ja. Og det er så vigtigt, at man bare tager små bidder for alt og alle, som man lige kan mærke, at sådan, det giver mening for mig, og så sammensætter man det til sit eget. Men er en god rollemodel, er ikke også en ægte rollemodel? Forstår du, hvor jo, jeg vil have? Jo, det synes jeg nemlig fordi også. Fordi der er mange, der prøver at lave den der glamøse, og så bliver det bare sådan falsk på en eller anden måde. Så det er sådan, ja, har du det ikke? Altså, jo, er det ikke federe det er bare ikke virkeligt, at vise de dårlige sider? Eller det behøver ikke at være dårlige anderledes sider? Og så. Netop, og igen, altså alt hvad jeg gør, er der heller ikke nogen andre, der skal eller burde gøre, eller et eller andet. Det er jo ikke sådan, at der er en opskrift, der hedder Pernille Blume-opskriften på succes. Altså sådan, den eksisterer ikke. Man kan godt komme med nogle råd, der er måske sådan nogle basic elements, som der giver mening, men i sidste ende, så er det lidt sådan, at alt, hvad jeg gør, er ikke nødvendigvis rigtigt overhovedet. Jeg kan også godt gøre ting, sige ting, som bare er mega dumt, eller at gøre og sige, det ved jeg ikke. Synes jeg ikke selv måske, men ej, selvfølgelig siger der også dumme ting engang imellem at gøre nogle dumme ting, men igen, altså, vi er jo alle sammen bare mennesker. Præcis. Det er umuligt at gå igennem og være sådan bare perfektion. Klart. Klart, helt klart. Jeg har det også på samme måde. Altså, jeg er virkelig out there, altså sådan, så får man også nogle rap over nallerne, men til gengæld den måde, man rammer nogle bestemte mennesker på, at være åbne sig op og være ærlig, samtidig med også at være privat omkring nogle andre ting, det giver bare en masse ting, og jeg ved bare igennem podcasten, nu har vi lavet fandme mange afsnit med mange inspirerende mennesker, ikke? Jeg kan bare se de ting, folk skriver til en efterfølgende, det er jo sådan lidt, okay, det er jo fucking sygt, at man kan være med til igennem snak, at ændre på måske et menneskes liv. Ja. Altså, forstår du, hvad jeg mener? Det er sådan lidt. Og derfor bliver jeg også nødt til at fortælle, bror, jeg er heller ikke perfekt. Altså, det er ligesom den der film Hitch. Jo, du ved, han kan lære alle at score piger, men hans eget forhold går dårligt. Ja. Forstår du, hvad jeg mener? Ja, lige præcis. Ej, det er langt til siden. Det er en syg film. Det er bare sådan lidt. Jeg kan bare godt lide den måde, at han er bare sådan, jo, jeg kan lære alle, du ved, men hans eget, det er bare helt sløjt, ikke? Og det er jo det, altså man kan jo godt, altså det er jo ligesom, du kan godt altså tage dit kørekort, og derved sådan lære at køre bil, sådan rent teoretisk, kan man sige. Mm. Men du lærer jo ikke at køre bil, før du rent faktisk altså sidder hopper bag. Ud i det, ja, og bare lige præcis. Fyren, Så du kan også godt kigge på mig og dig, og tænke sådan der, okay, ham druks, han vil jeg herre gerne være ligesom, men det nytter ikke noget at sidde og kigge på, hvad det er, du laver, fordi. Nej, og det er tilbage til det altså, der med Instagram, som jeg sagde, at jeg rigtig gerne ville tale med dig om. Du kommer sådan lidt sent ind i det, og du kan huske, at jeg har hørt den her podcast, hvor du fortæller sådan lidt, at nå, men nu skal jeg lidt i gang med det, og jeg skal lige lære det, og det er jo meget sjovt, fordi jeg kan godt lide at fordybe mig i ting, siger du så. Og du ved, hvordan har det været egentlig med det her Instagram, og hvordan ser du det egentlig? Du sagde lidt det her med, at ens liv er jo ikke, altså de 5%, hvor du lægger op, hvor alt bare går godt, og sådan, hvordan har du det med hele den her ting? Altså, det er jo en vigtig ting i Tool i forhold til endorsement deals og give lidt mere af sig selv og ligesom være et ansigt ud til, og du ved jo også godt selv, at du er et produkt.
Altså, det ved man, når man er atlet. Ja. Altså, at så kan det godt være, at der ikke... nu ved jeg ikke, hvordan svømmepenge er og sådan noget, men hvis du tager fodboldpenge og alt muligt andet, det er helt vildt penge, der er i det. Ja. Jo, ikke? Så er det jo en god platform, ligesom at komme ud og lave alle mulige forskellige ting og lave nogle sponsorat, men også være med til at inspirere og vise lidt mere af dit liv. Men hvordan har du det med hele den verden? Sådan, du ved, er det lidt mere et tool for dig, som bare sådan, nu skal vi lige ud og så... Du ved. Altså, jeg har det sådan ret ambivalent med det, fordi... Det er fedt at følge med i de andres liv, ikke? Ja, jeg elsker at sidde og følge med i alle andre. Ja. Sådan, også fordi jeg føler bare, at der mangler på en eller anden måde at være nogle guidelines, hvis man selv kender sine guidelines til, hvad man kan gøre for ligesom at have den følelse af, at det er nice at følge med sin Instagram. Mm. Så synes man også, det er sjovt at gå på Instagram og følge med, og så glemmer jeg alt, om jeg skal dele ud af mig selv. Altså sådan, det tænker jeg ikke. Så, men man kan sige, at jeg er jo virkelig, virkelig sådan... Jeg har virkelig behov for den platform, fordi jeg lever jo mest af alt af mine sponsorpenge. Okay. Så det er ligesom der, hvor jeg... Man er jo ikke ansat i en klub, når man er svømmer. Nej, altså, jeg er jo ikke ligesom en fodboldspiller, hvor det er, at det er sådan, der, hvor de ligesom tjener deres penge, er jo for klubben primært i hvert fald. Hvor at mig, det er jo sådan, jamen det er, hvis det er, jeg laver en deal med et firma eller noget. Hvad så med turneringer og sådan noget, når man vinder? Er der ikke præmiepenge og ikke sådan noget? Ikke rigtig, nej. Der er ikke super mange præmiepenge, og det er meget, meget få stævner, der er præmiepenge. Altså okay. Interessant, det har jeg slet ikke tænkt over. Du ved. Der er ikke særlig mange stævner, hvor der er præmiepenge i sådan, altså så skal det være meget store stævner, som VM og EM er der, og OL er der ikke. Ja, men så giver du meget bedre mening med, at du laver flere sådan nogle der ting. Det er nødt til. Ja, det er simpelthen nødt til. Og det er, sådan, det er den eneste måde for mig også at kunne vise, hvad kan man sige, en anden side af mig selv, bare ud over sporten. Mm. Men jeg synes, det er en svær verden at navigere i. Det synes jeg virkelig. Den er svær, fordi det er sådan et... på en eller anden måde, så har man lyst til at invitere folk indenfor og egentlig vise, hvad det er, man sidder og laver, hvor meget arbejde man sidder og laver, og hvor meget andet jeg er, også ud over bare at være svømmer, Pernille. Jeg har muligheden for, at det er min platform. Jeg kan bestemme, hvad der kommer ud. Mm. Det vil sige, at jeg har magten der. Der er ikke nogen, der skal ud og fortælle min historie. Den fortæller jeg selv. På det punkt synes jeg jo, at det er den mest fantastiske platform. Men man kan sige, problemet med den platform, eller hvad problemet, det er måske så meget som sagt, men som jeg synes, der er problemet, det er, at det er jo blevet af så høj kvalitet på en eller anden måde, at du kan ikke skelne mellem, om et billede, der kommer ud på Instagram, nærmest at kunne være sådan et magazine cover, eller et billede, du ved, som bare lige er taget i det her øjeblik. Mm. Og det er der, den går galt, fordi de der billeder er jo næsten altså, redigeret og lavet på samme måde med lys og hele molevitten, og der er blevet taget milliard af dem, på samme måde nærmest som et cover shoot til en eller anden... Præcis. Til et eller andet magasin. Og men problemet ved det er jo, at man laver sådan en perfektionskultur. Netop. Som især for piger især. Helt vildt. Kan mærke, at virkelig, altså... Det er svært at konkurrere med på en eller anden måde. Man skal jo ikke konkurrere med det, men det er fordi, man... Det er sådan, det bliver lagt op på en eller anden måde. Mm. Især for unge piger, tror jeg. Mm. Og så tror jeg også det, at... Jamen altså sådan, dengang jeg var ung, så dem, jeg ligesom kunne sådan spejle mig med og relatere til... Det var jo dem, jeg gik i klasse med, og dem, jeg lige så nede i svømmeklubben. Mm. Hvor nu de her unge piger, de går på Instagram, og så dem, de spejler sig med, det er jo bare sådan, det er hele verden. Mm. Så kan de gå, og det er en hel verden, som bare er falsk jo, oftest. Mm. Så det må være så svært det der med, at sådan, det er ikke bare lige de 10 piger, der går i klassen, og de 15 piger til håndbold eller fodbold, eller hvor det nu er. Det er jo bare, altså, det er alt og alle. Men jeg kan huske, dengang vi var yngre, vi var alligevel opvokset næsten lidt af den samme måde og generation og alt sådan noget. Der skulle du, altså nu om dagen, så kunne du, hvis du har for eksempel mange followers eller et eller andet, lad os sige, du går i gymnasiet, og du har mange followers på en eller anden pige, det ser godt ud, og mange followers, så har du faktisk en eller anden, faktisk på en måde en status. Ja. Hvorimod gamle dage, da vi gik i skole, der skulle du have din status ud fra, hvem du var som person, hvor god en ven var du, hvor dygtig var du til, hvad du nu var dygtig til, eller hvor sød var du, hvor sjov var du, alle de her forskellige ting. Og det er ligesom om, at jeg ved ikke, altså nu om dagen, så er det sådan lidt, det er lidt ærgerligt. Altså for eksempel, den bliver tung, men der er noget sjovt ved det her med, at den kan også lyde forkert, men det er sådan, hvis du er model, så er det din
perfekt. Altså, det er dit arbejde. Du er faktisk model. Men nu om dagen, så er det sådan lidt, så er det der Instagram-modeller. Og det er sjovt, fordi så er det sådan lidt, i gamle dage ville de jo ikke rende rundt og spille højt op og flyve og alle mulige ting og sådan noget, fordi der fandtes ikke det. Enten var du model, eller så var du ikke. Yeah. Men nu er det sådan ligesom, hvis du har mange followers eller et ting, så er du bare flyvende. Yeah. Og det er sjovt, fordi jeg tror, det fucker rigtig meget med de her kvinders selvværd. Ikke selvtillid, men deres selvværd. Selvværd, som er jo endnu værre. Fordi altså, selvværd handler om, hvordan du har det med dig selv og ser dig selv, og du behøver ikke have andres bekræftelse. Men hvis de ikke har de her likes og alle de her ting og sådan noget, så har de jo ikke selvværd. Så har de selvtiden, kan godt være, den er flyvende, når den render rundt. Og det er bare sjovt, fordi så var det bare ikke, da vi var yngre. Nej. Der var det slet ikke på samme måde. Så det er sådan lidt, jeg synes, det er en farlig verden også på det punkt. Jeg kan forestille mig, at hos kvinder er det rigtig slemt. Jeg ved, min kæreste nogle gange, hun er sådan lidt, hun vendt overvejer nogle gange om, hvad hun skal lægge op og sådan noget. Og er det, du ved, forkert? Eller, det gør man da også selv. Det er ikke fordi, altså det skal ikke stå og sige, det gør jeg da også selv. Men jeg synes, det er irriterende, fordi at i princippet, så synes jeg, det er fedt det der, at man bare lægger op med, man nu skal. Altså, du ved, bare hygger sig med det. Ja, og hvad der lige sådan er sket i det øjeblik. Ja. Eller når man sådan, jeg kan sagtens følge dig i det, og jeg er jo ikke, altså, jeg skal ikke sidde og spille højt hellig eller noget. Jeg tænker også vildt meget over det. Og jeg er sådan, den vender også lige så meget tilbage til mig selv, hvor jeg sådan tænker, det er også bare det er irriterende, og at man skal tænke så meget over det, og man alligevel vælger. Men jeg ved jo godt, at når jeg sidder og skal vælge mellem tre billeder, så vælger jeg jo det, jeg absolut selv synes er det bedste billede. Jeg vælger jo ikke det dårligste. Men det er også det, man skal også huske at skelne, fordi du er et brand, og du er Pernille Blume, du ved, og så er du også Pernille. Ja, det er rigtigt. Men jeg tror bare alligevel, du ved, det er også det der med, at folk, uanset om de er Pernille Blume eller Hanne, så vælger Hanne jo også stadigvæk at brande sig på en speciel måde ud fra, hvad hun synes kunne være fedt, at folk de ligesom sådan på en eller anden måde så hende som. Og det vil jo ikke, altså selvom Hanne måske bare er Hanne, der bor i Bagsvær, og går i gymnasiet eller et eller andet, og ikke sådan er et kendt menneske, så brander hun sig stadigvæk på en speciel måde, sådan, så det er, at folk de ser hende ud fra et helt specifikt vinkel. Yeah. Og jeg tror, at sådan, det er der, hvor den også begynder at gå galt, fordi der kommer ikke det der skel heller nødvendigvis mellem de her Instagram-modeller, kendte mennesker, influencer og så videre, og Hanne. Altså, fordi hun sammenligner sig på samme måde som alle andre. Det er og det, selvom, der er problemet. Altså, det er den her perfektionskultur. Det er nice, det stod på et tidspunkt, at Instagram vil fjerne likes. Ja, har de også det? Jo, på nogen punkt. Jeg tror, hvis du har en forretningsprofil eller noget, jeg kan ikke rigtig finde ud af det. Og det er sådan alligevel nice, fordi der tager det sociale ansvar jo. Fordi nu om dagen, så ved du det, så er det sådan lidt, okay, hvis du poster noget, du får rigtig mange likes, så tager du en succes. Og de der små endofiner, og det der med, at du hele tiden skal søge dem og alt det der, det er ikke godt, det er ikke sundt på nogen måde mentalt. Det er vigtigt at få de her selvværdsting og selvtillidsting gennem almindelige ting og arbejde med sig selv og snakke med folk. Men samtidig så er det også en fantastisk platform, fordi at hvis du har forretning og hvis du har alle de her forskellige ting, også hvis du har familie, lad os sige, du bor i udlandet, du rejser jo ret meget, så det er en dejlig platform at putte ting op, så de kan følge med. Og det gjorde man i gamle dage. Når man har været på ferie, så lavede man sådan et kæmpe fotoalbum. Ja, lige præcis. Hvis man gjorde det nu om dagen, så var man sådan simpelthen sige til folk, hvis de putter det på Facebook, så, bro, du har ikke forstået det, ikke som man gør nu om dagen. Nej, lige præcis. Det er ikke smart. Det er bare kæmpe. Du bare lægge et billede op, du må sige, sindssygt ferie. Men det er ikke det der fotoalbum. Det er ærgerligt, at der er de her kodex og regler og alle de her ting. Men det er meget nice at snakke om det, fordi at, det synes jeg bare, og det ligner mig faktisk ind til et ret interessant spørgsmål. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal stille det, fordi jeg ikke skrevet det ned. Jeg er faktisk bedst, når jeg har skrevet spørgsmål ned, men det skal prøve at vinkle den på en eller anden måde. Det handler lidt om det her med, at du er sindssygt til svømning, men meget at hypen har jo også været dit udseende. Hvordan har du det med hele den ting? Vil du ønske nogle gange, at du bare var sådan, mangle to fortænder bare. Forstår du, hvad jeg mener? Sådan lidt, det er alligevel en ting. Jeg tror ikke, du rigtig har snakket om det før på den måde. Nej, det tror jeg faktisk heller ikke. Hvordan har du det med hele den situation? Du kan godt se, hvad jeg mener. Jeg har ikke spørgsmålet, men du ved godt. Nej, jeg forstår godt, hvad det er, du mener. 100%. Er du nogle gange irriteret bare sådan, hold nu bare kæft, jeg vil bare gerne svømme og vise, hvor god jeg er til at svømme, eller alle mulige andre ting? Er det ikke irriterende nogle gange, at det er de overfladiske ting, at det fylder? Jo, det kan det godt være, fordi så tænker jeg også,
at der er mange, hvor at de ikke får nok credit for det, de egentlig faktisk laver, om det så er svømning eller andre ting og sager. Fordi at folk er hurtigt til at dømme ud fra, hvad de synes er pænt, eller hvad sådan. Og det er jo, igen, det der med, og jeg tror faktisk, jeg sagde det også tidligere på podcasten, det er jo så sygt, at vi har som verden fået et eller andet syn på, hvad vi synes, der er pænt, og hvad der ikke er pænt. Fordi, hvem fanden har bestemt det? Ja. Altså sådan, hvorfor er det, det er sådan? Det forstår jeg slet ikke. Altså, og mennesker, det ved vi jo alle sammen, at når du lærer mennesker at kende, uanset udseende, så sker der noget magisk. At det er bare, det er så meget op til personlighed, og jeg kan simpelthen ikke sige det nok gange. Altså, det fylder så sindssygt meget for et helhedsudtryk af mennesket og personen. Men det er jo klart, at når mange, der, nu er jeg jo blevet et kendt ansigt, det vil sige, der er ergo, der er rigtig, rigtig mange, der jo ikke aner, hvem jeg egentlig er som menneske. Så de ser bare på én ting, og så kigger de sådan der, kan jeg lide det, eller ej, ja, nej. Hvis svaret er ja, så bliver det til et sådan, så bliver der en anden hype omkring det. Og det er nok noget af det mærkeligste, jeg har oplevet på et eller andet punkt, fordi jeg synes, i starten blev jeg meget sådan seksualiseret. Og det er sådan, hvis man ikke ejer det der sådan samme, næsten samme syn på sig selv, fordi for mig er jeg bare sådan, jeg er bare Pernille. Altså sådan, jeg har det godt med mig selv, men jeg har det godt med mig selv ud fra min egen tankegang og min egen følelse, ikke ud fra, at sådan, ud fra et samfunds syn, som synes, at det er pænt med blå øjne og lyst hår. Ikke derfor, jeg har det godt med mig selv. Så det er sindssygt mærkeligt at opleve sådan den anden side af det, hvor der er nogen, der gør en til noget og tænker noget om en. Men man sidder faktisk lidt tilbage og er sådan lidt, nå, okay, ja, jeg har det da også godt med mig selv, men det er sindssygt mærkeligt, hvis man ikke har det på samme måde med sig selv, for du kunne også, du kunne også i nogens optik være sindssygt smuk, men faktisk have det super dårligt med dig selv. Det er jo også ligesom mærkeligt. Fordi de der ting, og det er det, der er så misforstået. Folk tror, at jo mere bekræftelse, jo mere anerkendelse, jo flere gange du får at vide, at du er smuk og så videre, jo mere sådan, kan du også mærke det. Men det er ikke rigtigt, fordi de fleste, der har virkelig, virkelig lavt selvværd, de hvor mange gange de får at vide, så kommer de aldrig til at få det godt med sig selv. Det skal komme helt ind fra sig selv. Det skal det nemlig, og det vil jeg også sige til den ting i forhold til det med mobningen, at du kan jo også godt blive rigtig overbevist om, at du er forkert, men når du så stemmer ud af det, så er det jo igen den der indre stemme, hvor det også kommer ind fra, at du finder ud af, at det er du ikke. Den går begge veje, og det skal man bare altid huske på, ligegyldigt om det er positivt eller skidt. Det er ligegyldigt, hvad andre siger eller prøver at overbevise om. Det, der, sådan, der kommer til at få en til at føle det godt med sig selv, er jo det, man selv har helt indvendigt. Ligesom er det også det, der gør, at man kommer til at snappe ud af det her, hvis det er, at nogle andre, der prøver prøver at overbevise en om, at man er forkert, men man ikke selv har følelsen. Altså, men det er en mærkelig ting, og det er jo ikke fordi, at jeg skal lyde som sådan en utaknemmelig en, at det er nederen, at folk synes, jeg er pæn. Altså, det er jo ikke sådan, jeg mener. Men det er en finurlig ting. 100%. Det er interessant at høre om, fordi jeg kunne bare forestille mig, at der er mange sådan tanker, der går igennem ens hoved. Fordi det er jo ikke det, du kommer fra, jo. Du kommer jo fra din svømning. Ja, hvor man bare har ligget og arbejdet, ja. Og så er der nogen, der er sådan, hun er sgu også kun blevet populær for sit udseende. Ja. Det er på en eller anden måde sådan lidt, og sådan tage alt ens hårde arbejde for en at være sådan, godt så. Fordi jeg er kommet ud på den her måde, altså sådan. Har det så sat dig op på sådan en ting, hvor du tænker mere over, at du skal se godt ud, fordi det er det, folk har, altså sådan, for eksempel, jeg kunne forestille mig, at du er typen, før du blev kendt, eller man siger, at du rende rundt i lidt joggingtøj, lidt, det gør jeg stadigvæk, uden make-up ned i en supermarked. Ja, det gør du stadigvæk. Ja, du er sindssygt. Også lige efter, du vandt OL. Altså sådan, det var ikke noget, der begyndte at tænke, okay, nu bliver jeg nødt til måske at prøve at. Ej, jeg vil også, måske lidt mere, hvis jeg er inde i København, hvor der er flere mennesker, men altså, nu bor jeg ikke inde i København, så der føler jeg bare, der er mit lille område der. Og men der er jo heller ikke noget i vejen, at have det sådan. For eksempel, når jeg skal ind og lave tv senere, ikke? Og så i tirsdag, så havde jeg shorts og t-shirt på, og så var folk sådan lidt, nå, men du, så når skifter du til, så sådan lidt,
Ja, det er det her, jeg har på i dag. Så var det sådan lidt, åh ja, men det er kvartfinaler, så kan du ikke lide? Du var sådan, det var sådan, altså... Det er sådan, du og er. Og så nu, du var for eksempel i dag, så kommer jeg fuld jakkesæt, bare fordi du var sådan, folk er sådan, det fejler noget i dag. Og, og det var ikke noget galt i, at man gerne vil ud og hvad hedder det, og være lækker og flyvende, og du vil føle sig tilpas og alle de her ting klippet. Jeg går meget op sådan, for dreng for eksempel at blive klippet. Det er ligesom at få make-up på. Men det er jo noget, man gør for sig selv. Præcis, og ikke andre. For at man føler, altså jeg føler mig 30% mere frisk, ja, glæret, præcis, alt muligt. Ja, lige præcis, så man gør noget, ja, godt for sig selv, og man plejer sig selv, og så videre. Ja. Det er jeg fuldstændig med på. Og jeg tror, altså nu er jeg jo, så kommer en sport, hvor vi er i vandet hele tiden, det vil sige, altså ergo, vi kan jo ikke have den flotteste bob-frisyre, og nej, hvad hedder det, og make-up på, og så videre. Så er det bare med at putte den creme på, der. Ja, så creme er så vigtig, altså, men lidt shiny, hvis man er heldig, ikke? Altså, hvis man også lige skal gøre det så lidt ekstra på den dag. Ej, men det var bare for at sige, altså, jeg er gudskelov kommet for sådan en sport, også hvor det er bare umuligt, så du er bare nødt til at være den, du er, altså, og stå ved det. Fordi du kommer op af vandet lige efter et løb, hvor du bare står sådan der, de hele ansigtet rykker sig, og du ved, du har bare sådan kæmpestor sådan fiskelæber, skulle jeg til at sige, ikke? Ja. Og hjelm på og hele, altså den der badhætte, så det er umuligt, altså at stå der og tænke over sådan, kan jeg vide, hvordan jeg ser ud nu? Ja, ja. Who men cares? Det er nice, jeg ser ud, som jeg gør, altså. Jeg synes, det var rigtig fedt, det der ting, du sagde, fordi jeg ved, der er mange kvinder, der kommer sikkert til at lytte med til podcasten og sådan noget, med i podcasten, som sådan har når de hører det fra nogle andre, som de måske ser op til eller et eller andet, så er det sådan, okay, sygt nok, du ved, det er også med til at gøre sådan, at de tænker, okay, det er cool nok at bare være sådan her, du ved. Og mit råd er også bare til folk, er ligesom, at i sidste ende, så, som du selv sagde det så flot, det handler om, hvem du er, din personlighed og alle de her ting. Yes, den energi, du har omkring dig, hvad du sender ud og så videre. Og hvad, altså alt muligt. Og alle folk og det er også har fordi, noget at byde men det er en på, helt anden snak. Det er også derfor, jeg tager mig karakterer i skolesystemet og sådan noget. Yeah. Men den har vi haft i en anden podcast, men det ved folk godt, hvad jeg synes om det. Men jeg har faktisk et spørgsmål. Det var faktisk en af mine bossmænd ude hos TV3. Han kom med jeg bliver nødt til at give ham credit. Jeg kan ikke tage credit, når han siger, jeg har et sygt godt spørgsmål, så bare fjern hans... han siger... kan du forklare, hvordan du kan konkurrere med blandt andet Sarah Sjøstrøm, som er verdensrekord, som er noget større og vildere bygget muskelmæssigt end dig? Det synes jeg var et rigtig godt sådan, sportsspørgsmål. Ja, ja. Og på en eller anden måde ville jeg også ønske, at jeg havde svaret på det faktisk. Ja. fordi mine konkurrenter er jo faktisk en del større end mig. Men jeg tror på, at jeg har nogle andre... Eller det ved jeg. Jeg har nogle andre kvaliteter, end de har. Og det er noget... Altså, man er jo nødt til at finde ud af, hvad er det, man har at gøre med. Altså, udover proterne. Ja, lige præcis. Udover det. Men altså... Så, også meget, altså jeg kommer aldrig til at blive lige så stor som de der piger, så det, sådan, jeg kan lige så godt bare lade være med at gøre det. Altså, ligesom at den træning, som de faktisk kører, det er faktisk heller ikke helt den samme træning, som jeg kører. Og det ved jeg, fordi nu træner jeg faktisk sammen med Sarah. Og vi kommer aldrig til at kunne være sådan en til en. Nej. Og det er bare den vildeste sådan, hvad kan man sige, sådan lesson at få, og sådan en oplevelse også, at man bliver meget, meget bevidst om det der med, at man skal finde ud af, hvad der fungerer for en. Hvad er mine fordele? Hvad er jeg sådan ekstraordinært god til? Og hvad kan jeg rykke med ved det her? Jamen, jeg har sådan... Fordi er der meget større forskel på, hvis du har lange arm, lange et eller andet op? Ja, det er klart også sådan... Altså hun... Eller jeg ved ikke lige med hende, men altså mange af de piger, jeg konkurrerer mod, er altså nogen, hvor de kan være 20-25 kilo tungere end mig. Wow, ja. Det er meget. Og det får de jo selvfølgelig med fra start, altså fra startskamlen, det får de jo med ned i vandet, så de får ligesom sådan en anden fart med ned. Og så tror jeg bare, altså, de kan nogle andre ting, hvad kan man sige, sådan rent teknisk, og jeg kan nogle andre ting rent teknisk. Jeg er måske endnu mere eksplosiv, end de er. Jeg kan måske ligge højere på vandet, end de kan. Mm-hmm. Og jeg kan måske flytte noget mere, fordi jeg er virkelig, virkelig stærk, men jeg er ikke særlig stor. Mm-hmm. Hvor de jo sådan, altså for at de ligesom kan flytte sig selv, så skal selv, de jo skal vi... faktisk være, altså sådan, og der er jo også bare en grænse på, altså det er der jo sådan rent fysisk, på næsten hvor stærk du kan blive, og samtidig også kunne holde til svømning, fordi i svømning, der kan du heller ikke bare være en bodybuilder, fordi så synker du bare. Kan man ikke sige, det svarer ligesom i forhold til sådan noget som pull-ups og dips og sådan noget, når folk træner, at det er jo klart, at ham der, som er
vejer lidt, men er faktisk ret stærk i forhold til sin vægt. Han kan stå og bare fyre den, men præcis. En eller anden er kæmpestor bygget. Det er klart, at han måske er lidt svært ved pull-ups. Ja, altså han skal jo, har lange arme, så han skal faktisk længere ligesom, ned, altså ja, på en eller anden måde. Ja, sin vægt altså, skal han, ja, altså, ham er han pull-upper. Den her vægt er ham, det kan godt være, han er 30 gange større og stærkere, og alt det her, man skal pull-up sin vægt. Ja. Er det ikke lidt, jo, eller det? Lige præcis, det er sådan noget så der. Så du har det den der gode balance sådan mellem, at du er stærk, men også lige vejer mindre. Ja. Og, ja. Og det er virkelig bare ikke sådan en til en, så kan man ikke se det. Nej. Og så er man bare nødt til at finde ud af, og nu ved jeg, der sidder en masse andre sådan sprintere derude, som sidder og tænker, jeg bliver aldrig nogensinde en god sprinter, fordi jeg er for lille, fordi det er sådan... Den, det, der bliver sagt til alle, ja, har jo fået det nede milliard gange, der er, du bliver aldrig sprinter, du er for lille. Mm. Men det er ikke rigtigt, det, er bare, det handler bare om, at hvis man er for lille, nu gør jeg lige sådan en situationstegn her, ja, så skal man ligesom finde ud af, hvad er det så for nogle andre ting, som jeg kan finde ud af, som de andre måske ikke har lige så stor en fordel i, og så virkelig, virkelig dyrke det. Mm. Fordi så er det, altså, du, så er det, du bliver... der bliver din specialitet, hvis man kan sige det sådan. Det er klar, det, du bliver ekstra god til at føle, også, altså på en helt anden måde, end hvad de andre, de kan. Og uden at røbe for meget, hvad er det for nogle ting, du lige gør ekstra? Ja, for mig er det meget sådan, jeg har sindssygt stort fokus på teknik. Okay. Altså, og det er sådan at kunne mærke, det lyder jo vanvittigt at sige, at kunne mærke vandet, men jeg kan jo seriøst mærke, hvor meget sådan, om der er lidt for meget salt i, eller der ikke er. Og der er også meget sådan med temperaturen at gøre, og så kan du mærke på sådan vandets hårdhed. Det lyder fuldstændig vanvittigt for andre, der sidder og tænker, at det er jo bare vand, men det er det virkelig okay, ikke. Jamen, jeg spørger bare, fordi jeg tænker, ja, du ved, vi har jo nogle gange de her konkurrencer med drengene, du ved, hvor vi skal, når vi er ude på ferie, hvem der svømmer hurtigst og sådan noget, ikke? Ja. Og så de drenge, jeg kender for det meste, er jo bygget som, jeg ved ikke hvad, har lange lemmer og spiller basket og alt muligt og sådan noget. Ikke? Og så siger jeg altid til dem, kom lad os da en tur, ikke? Nu flere kan du sikkert ikke grine, ved du hvad jeg gør her? Jeg vender mig om på ryggen og gør sådan her, og så vender jeg over dem. Ej, okay, det er rimelig vildt. Med sådan en hjemmeløs svømmeteknik, der ikke findes i svømning, okay? Det er en blanding af to svømmearter og sådan noget. Og så vinder jeg over, men så bliver de forvirret, fordi de er sådan bygget som, jeg ved ikke hvad, ja, og de svømmer helt af, hvad hedder det der, når du hedder svømme? Jeg er krogl, og jeg svømmer med sådan en hjemmeløs ting, som man aldrig har set før. Så jeg skulle bare lige have nogle råd det var, til, ja, hvordan vi ligesom... Det virker, okay, så du har mærke... noget kørende for dig, så bare fortsæt med din hjemmelade. Hvad med at give dig min teknik til dig? Ja, det var en ny slags. Jeg skal prøve det. Findes der ikke sådan noget, hvor du selv må bestemme, hvordan jamen, du svømmer? Det er faktisk det, jeg svømmer. Okay. Ja, okay. Altså, vi, det må du lige... Skal vi lige tage en test? Altså, hvor hårdt vil du slå mig? Altså, jeg er dårlig til at svømme. Du skal bare lige forstå en ting. Altså, sådan, hvis du møder en, der bare normalt svømmer, hvor meget foran er du? Meget. Altså, sådan, altså som i rigtig, rigtig meget. Jeg tror, folk bliver overrasket. Altså, så hvis vi hopper i, vi tager lige over Østerbro svømme her, lige prøver. Vi skal lave en video på det en dag. Det er bare for sjov. Jeg var sådan, ej. Ja, altså, ja, jeg tror virkelig, folk bliver overrasket over det. Ja, det går sindssygt hurtigt. Bare ikke på åben hav, hvor der har jeg også. Nej, det er ikke godt, og der bølger alt muligt. Det er pur, og det er koldt vandet. Men nice. Det er faktisk rigtig interessant at høre, fordi hele den der sportslige del af det. Men du har jo ramt en virkelig niche, kan jeg høre, jo. Ja. Ja, det har jeg. Der er ikke mange på min størrelse, men de findes, og der er mange, som har talentet til at kunne, hvad kan man sige, blive sindssygt dygtige, også selvom de ikke har den typiske kropsform, som de fleste svømmer har. Men man ser jo også de svømmer, der har den perfekte, hvad kan man sige, svømmerkrop, men aldrig når det. Hvad med alder og sådan noget? Altså sådan... Det tror jeg også har noget at skulle have sagt, men det tror jeg mere hvornår faktisk... Hvornår folk normalt bedst? Det er jo forskelligt fra sport til sport. Ja, det er meget forskelligt. I svømning er det jo ret ungt. Der er det jo allerede altså, sådan... Altså, topper man mest, eller hvad? Ja, jeg vil tro sådan 24 måske. 24? Ja, det ved jeg. Men nu begynder det at blive senere og senere, og det okay, tror jeg også har noget at gøre med, at man bliver smartere til at træne, og okay, man passer bedre på sin krop, og så igen, så til sidst så handler det jo... Så du når til et punkt, hvor sådan rent sådan fysiologisk, altså sådan, du kan jo ikke bevæge dig. Nej. Altså hurtigere på en eller anden måde. Hvis du når dertil, ja, så handler ja, det så meget mere om det mentale i det. Mm-hmm. Og det gør det egentlig hele vejen igennem. Altså det er bare, det er så undervurderet et element. Jeg gjorde det mig mentale, sådan, fordi det, min sko knirkede. Det er jo underligt, når de koster så meget, som de gør. Det er en af de eneste par dyre sko, jeg har. Det er det, jeg siger. Det er bare Prada. Åh, det var Prada. Bare stille og roligt, men ja, stille og roligt, ikke?
Ja, det er de mest, det er de mest ukomfortable sko, jeg har. Okay. Ja, det er fordi, jeg skal have dem på til det der flotte sæt, jeg skal have på senere. Jo. Okay, så derfor. Ja. Ej, jeg kommer simpelthen, jeg kommer altid til at tænke på den der film White Chicks, når jeg ser, hvad hedder det, når jeg hører Prada. Hvad er det nu, det skal... Ja. Prada. Nå, det er sygt, jeg elsker faktisk den der film. Ja, den er så sjov, altså. Men ja, på herps, altså prøv at høre først og fremmest, det har jeg ikke sagt, det har jeg sagt bag kamera, men tak for al den her samtale tid, og fedt, at du har givet dig tid til det, når jeg ved, hvor lidt interviews du laver, og så det føler det meget sådan eksklusivt, og du sidder her, du er i det her lille studie sammen med mig, min søde podcast, så det... Hej, tusind tak, det er mig, der takker, det har været ekstremt spændende, ja, og dejligt at kunne fordybe sig lidt. Ja, der har i hvert fald været, nu er der jo nyt syn, lidt, altså sådan, inden jeg kom ind, og det synes jeg er meget rart, og det håber jeg også, at dem, der har lyttet med og set med, at de tænker, okay, sygt nok, der gemmer sig alle mulige ting bag hætten, yes, og lidt af hver. Yes. Her på falderæbet, der kommer jo til at være den her turnering i Tokyo til næste år, er det ikke sådan? Jo. Altså, du har sagt faktisk lidt i starten, at det ikke var så hårdt det her med, at der kom corona-aflysning og sådan noget der. Ja. Men er det for at brush det lidt op og sige, ja, ja, jeg har styr på det og sådan noget, fordi det lyder lidt for godt til at være sandt. Ja, nej, det er det virkelig. Ja. Altså, jeg følte mig meget mere stresset over, at det skulle være her nu, okay, end hvis det skulle være mit år. Jamen, så det kan godt være, at du er gode venner med Nikolaj Bøjlesen, fordi han tænkte luksus, da EM blev aflyst, fordi han var skadet, så nu har han chance for at komme med til EM 21. Så. Det var bare skønt. Ja. Men hvad ser du frem til det? Hvad skal der ske? Og sådan, ja, lidt? Altså først og fremmest, så skal jeg jo lige sådan tilbage i form og lige nå dertil, hvor jeg sådan tænker, at jeg rent faktisk kan finde ud af at svømme igen, har lyst, ja, til at sige. Hvor lang tid tager det at komme i form? Altså f.eks. sådan noget som UFC, der er det sådan, de træner fucking lang tid for én kamp. Ja, det gør vi jo også. Ja, altså det er virkelig sådan, ja, hvad kan tage det? 2-3 måneder, så er du godt kørende. Ja. Altså, måske endda allerede efter 1,5 måned, så begynder du sådan at tænke, sådan, nu er du et godt sted, men du kan godt mærke, at der stadig mangler de der sidste ting, for ligesom at nå derhen til sådan det ekstreme niveau. Mm, okay. Men det skal nok komme. Stille og roligt, nu har jeg ikke rigtig travlt, kan man sige. Der er ikke nogen stævner eller noget lige sådan forløbig. Så, egentlig, så hvad laver du egentlig på tid? Jamen, jeg træner frem mod ferie. Ja. Træner frem mod, du træner til ferie. træner, hvordan bliver god til at holde ferie? Ja, lige præcis. Altså, okay. Jeg er en lidt mærkelig form for træning, så, men jeg træner bare og holder mig i gang. Men jeg er super glad for interviewet, og tale med om en masse ting, og få grint en masse. Og bare til alle lytterne derude. Håber også, I har haft det hyggeligt her, hvis I stadig lytter med. For det meste ved vi, at folk lytter faktisk rigtig lang tid. Og det var rigtig interessant at interviewe nogen, som kommer fra alligevel lidt snart verden som mig, men alligevel så langt væk også. Så det har været meget inspirerende. Ja. så er der lidt sommerferie på podcasten, indtil vi ses igen. Så husk at fortælle til vennerne derude om podcasten, og lad os få den op i, altså lige nu har den ligget top nummer 9 på all time Spotify, hvilket er fucking sygt, fordi vi er op mod sådan noget Peter Falthoff og masser af monopolet og alle mulige vilde mennesker, som bare har godt styr på de der ting. Så del den, fyr op for den, og håber, I har lært Pernille Blume bedre at kende på en anderledes måde. Så god til sommer. Sidst skal vi spille dit nummer, jo. Yay, det har jeg glemt. Fortæl det. Yes, I må gerne få mit nummer. Ja. Der er faktisk en serbisk sanger, ikke, der har lavet en sang, hvor han synger sit telefonnummer, sit rigtige telefonnummer. Nej. Hvor han siger, det er på serbisk, han siger, og det er hans rigtige nummer, så folk har begyndt at ringe til ham, efter den der sang var udkommet. Ej, det er rigtig, det er rigtig vildt. Det er rigtig sådan, så folkesanger, det er, no sorry, det var bare en note on the side. Ja, sidspring. Jo, det er jo selvfølgelig, altså, Beyoncé var jo nødt til at være mit nummer, og vi kører med Beyoncé og Diva. Beyoncé og Diva? Yes. Lad os køre det. Boom. Tak for i dag, du. Selv tak.